Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Oh. Jakob! Jeg fangede Shady sin flaske. Kan han slippe fri ved at finde min beacon? Eller bliver han fanget i min verden for altid? Shady, jeg har fanget dig i en lille, lille flaske. Prøv lige at se det her. Nej, hvor ser det skørt ud. Jakob, det er overhovedet ikke sjovt. Kan du lukke mig ud? Nu kommer jeg lige ind til dig. Nej, hvor ser det godt ud. Der er kun én vej at slippe ud på, eller en måde at slippe ud på, Shady, og det er at finde min hemmelige beacon, som ligger i en af de her mange flasker, som du kan se rundt omkring her. Der er sygt mange flasker, Jakob, det kan jeg da ikke. Jo. Og hvis du ikke gør, Shady, jamen, så er du faktisk fanget herinde for evigt. Det vil du jo ikke ønske. Vil du det? Nej, det vil jeg virkelig ikke. Det vil jeg faktisk virkelig på ingen måde. Åh, oh, der er en kiste. What? Åh, der var det. Okay. Du har lige ramt jackpotten der. Det var her meget, det var. Okay. What? Men der er i hvert fald også nogle små guder rundt omkring, der også kan hjælpe dig med at finde den her beacon. Og så er jeg der her. Og du kan altså få en masse hints af mig. Og så skal du altså bare klare nogle udfordringer for det, Shady. Jakob, jeg har en ting, jeg gerne vil bede dig om til at starte med. Hvad kunne det være, Shady? Det kunne være... Hvad laver jeg? Hvad laver du? Det er en jernpickaxe. Jeg tænkte lidt, at du måske kunne give mig noget mad. Okay, jamen jo, sagtens. Men det kræver jo bare lige, at du nakker et skelet. Eller to. Et skelet eller to. Er du klar, hvor meget det der skader? Oh my god. Jakob, jeg dør. Nej. Det går jo ikke, Shady. Ikke allerede første. Og du vil dø til et skelet. Jeg har tre hjerter. Okay. Vær nok, Shady. Du kan selvfølgelig godt få lidt mad. Hvad skal du have? En bøffer. Stack bøffer måske, eller sådan noget. Sådan der. Værsgo, Shady. Der er nogle par bøffer. Lige dig. Fire bøffer? Jakob, det er ikke engang nok til hende. Sådan. Hvad så, Shady? Hvad var det for nogle bøffer? Det er bare helt normale bøffer. Hvad mener du? Det kan ikke være normale bøffer, da jeg røg ned i jorden. Nej. Hvad er det, du giver mig, Jakob? De er lavet kun til dig, Shady. Nogle helt specielle bøffer. Lige se. Hvad er det der? Hvad? Oh my god. Okay, du har allerede en diamantøkse. Ja, det har jeg da. Okay. Jeg tænkte, jeg skulle bruge sådan en. Og du har altså en masse øer rundt omkring her, Shady. Hvad skal du over til? Har du nogen anelse om det? En ø, tænker jeg. En ø? Men der er jo mange øer. Jamen, jeg tænker bare, jeg skal over til en ø. Det er min plan lige for nu. Altså, en eller anden ø end den her i hvert fald. Okay. Jeg skal bare lige hurtigt hugge alt træet, tror jeg. Alle luksene. Har du i hvert fald. Du har en masse træ. Okay, så nu er jeg ude her. Hvad skal man så gøre? Okay, hvor skal man tage hen? Jamen, jeg synes, du skal tage den her ø, Shady. Der er så meget en beacon her. Kan du se den? Jakob, det der ø er totalt dårligt. Ah, okay. Okay, hvilken ø vil jeg tage? Nu skal jeg lige prøve at hoppe rundt her. Jeg skal ikke falde ned. Det vil være rigtig dumt. Hold da op, der er mange øer, Shady. Er du godt klar over det? Der er tændt. Oh my. Okay, jeg ved godt, hvor jeg skal hen, Jakob. Der er TNT over på den ø der. Det er TNT. Uden tvivl. Oi. Der skal jeg hen. Okay, det forstår jeg godt. Lad os se, hvis du bygger bare med fuld fart frem, det er så godt, Shady. Jeg kunne godt bygge hurtigere, jeg kunne lige sådan shift eller unshift en gang imellem, ikke? Men altså. Ja, det kunne du sagtens, det kunne du sagtens. Ja, om jeg lige har lyst til, det tror jeg ikke. Men altså, det kunne jeg godt lige. Det kunne du da. Selvfølgelig kunne du det. Hvad er du gang i derovre? Ingenting. Hvad er det for noget, du har gang i? Jeg er i gang med noget. Hvad har du gang i? Det der, Jakob, det kommer ikke til at virke for mig. Nej, det kan jeg lige lukke for, det ikke gør. Okay. Let's go. Hvad var der? Det er lækkert. Masse guld. Ja, og diamanter og sådan noget. Ja. Og et stykke TNT simpelthen. Det er, hvad du har fået her. Og lidt diamanter og sådan noget. Jeg klager ikke. Cover me in diamonds. Wow, du har allerede gode ting. Men... Ja, jeg skal jo bruge nogle gode ting, ikke? Sådan der. Det er vist meget godt, du har noget armor på. Fordi jeg har altså også en masse gode, eller måske ret vilde, stærke ting, som du kan kæmpe imod løbende. Okay, jeg er glad for, at du fortæller mig det, inden det sker, ikke? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Nej! Shady, du blev taget af en af mine pranks. Ej, hvad laver du? Så lukker du ud. Jeg kiggede. Nej. Heldigvis beholder jeg mine ting. Heldigvis så beholder du dine ting, men jeg kommer simpelthen til at prank dig i alt den her tid. Så det bliver så godt. Altså. Det bliver så godt, Shady. Okay, du falder også ud over, uden at jeg gør noget. Stop. Genialt. Jeg kan huske slet ikke, men nu kører vi tryhard her. Nu shifter jeg og sådan noget. Shifter du? Øj, du bygger jo ekstremt stærkt. Og sådan lige så. ned til kyllingerne. Bum. Du ned og slagt nogle kyllinger, siger jeg dig, fordi så får jeg med. Ja, det ved jeg ikke lige, hvad du skal bruge den her flaske til. Der er ikke særlig meget nyttigt i hvert fald. Øj, vent lige, der er jo et hul i toppen. Så vent lige. Gør sådan her. Jakob! Hvad? Stop!
var da godt nok uheldigt. Der lige faldt tre zombier ned. Det var da godt nok meget uheldigt, det lige skete der. Der er virkelig heller ikke særlig meget plads dernede. Hold da helt op. Hvor må de gerne lige smutte de der zombier der? Det klarede du da meget godt, Shane. Hvor meget liv har du? 50. 50 liv? Ja, ja. Masser af liv. Ja, og så lige... Jeg glemte det der. Hvad sker der? Så tag lidt rotten flesh. Det kan du også spise, i stedet for det andet kød der. Jeg skal ikke bruge rotten flesh. Nej. Kommer ikke til at ske. Det er ikke lige dig. Ellers tak. Det troede jeg ellers. Nå, okay. Nej, altså hvis du har lyst til at spise det, så må du godt det. Så har jeg lige foræret dig noget mad der gratis. Nej. Jeg er jo kreativ. Jeg kan tage alt det mad, jeg har brug for. Ja, men du har ikke brug for mad, hvis du er kreativ, Jacob. Nej, det er rigtigt. Men jeg kan tage alt, hvad jeg har brug for. Der er også en jeg skal finde ud af, hvor jeg vil hen af. Ja, hvor skal du hen? Ja, jeg er slet ikke i tvivl om, hvor jeg vil hen. Hvad laver du, Shady? Jeg er på vej tilbage. Ja, hvorfor bygger du ikke bare op? Du har allerede en vej, og så vælger du at bygge en vej tilbage. Så nu har du to veje. Okay. Jamen, det er fordi, jeg skulle bruge to veje, Jacob. Ja. Altså, du ved, nogle gange så er det vigtigt at have flere veje hen til samme sted, ikke? Okay. Skal du lige over til en lille slime her, eller hvad? Ja, men jeg tror, det er slime. Det er slimevejen. Det tror jeg, det er vej, jeg vil gå. Det er slimevejen. Ja. Okay, måske hvis man miner sig ned her. Før det her til jackpotten. Det tror jeg. Før det til jackpotten. Lad os prøve at kigge. Er der noget hernede? Der var ret så gode ting. Ja, det var der virkelig. Hold da helt op. Det var slet ikke dumt. Altså. Slet ikke dumt, der er Shady. Og nu falder man ikke ned igennem det her, vel? Nej. Jeg vil ikke min for langt ned i hvert fald. Oj. Der er ikke særlig meget dernede, Shady. Det er til at bygge et hus, Jacob. Det er fordi... Et hus? Men vælger du bare at blive boende? Et hus. Ja, okay. Jamen, det er også i orden, at du bare vælger at blive boende her. Så du kan bare blive boende her for altid, og så bare aldrig slippe fri. Det kan du også. Okay, jeg har ikke tænkt mig at blive boende her for altid. Nu igen. Ej, Shady. Jacob, jeg synes, det her det begynder at være tarveligt nu. Pas på, Shady. Drille mig. Hvad var det, du spawnede der? Det var ikke mig. Det kender ikke noget til, Shady. Gør jeg ikke. Dig. Hvem skulle ellers spawne et eller andet? Det ved jeg ikke. Det kender jeg ikke noget til. Nej, okay. Færre. Ja, helt færre. Pas på. Hvad sker der? Der sker så meget. Okay, jeg har den her. Du er simpelthen nået til næste ø. Det er meget fint. Du kører den bare med klatten. Du har slet ikke brug for nogen hints. Du har ikke brug for noget som helst. Du tjekker bare hver eneste af de her 100 øer ud. Hvad så? Jacob, jeg har slet ikke tænkt over de der med hints. Kan du give mig et hint? Ja, det kan jeg da godt, men det kræver jo ligesom, at du klarer en udfordring. Okay, Jacob, hvis det kræver ting, så ved jeg ikke, om jeg gider alligevel. Okay. Jamen, jeg sætter bare en timer på 3 timer, og så finder vi ud af det derfra. Tre timer, det er for meget tid, Jacob. Så meget tid skal jeg slet ikke bruge. På at finde den rigtige ø? Nej. Okay. Jeg finder den inden for 5 minutter, tror jeg. 5 minutter? Hold da op. Ja. Der er fart. Ja, jeg er hurtig. Det tror jeg, hvis det er øvelse gør mester, du ikke også? Har du lige fundet... Fandt du en kiste der, eller hvad? Nej. Nå, er der en kiste her? Nej, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se nogen kiste. Sådan der, så tænker jeg måske. Det tror jeg ikke, der er. Jeg kan ikke se nogen i hvert fald. Så... Eller... Det kan jeg måske, men... Du lyver for mig! Lad være! Øj, nej, der var den! Der var der en kiste. Lidt diamanter. Okay, du er ret så gode ting, Shady. Det må jeg alligevel give dig. Ja. Og hvis jeg skaffer saplings... det kunne jeg jo faktisk. Jeg kunne gå over til det der saplings sted, så kan jeg skaffe endnu mere 3, fordi jeg har 22 bones lige nu. 22? Okay. Så får du en masse 3. Jeg vil gerne have mere mad. Du vil gerne have mere mad? Det kan du da sagtens få, Jenny. Du skal bare lige tage sådan en rotte ud her. Ja, det er fint. Sådan der. Lad os lige smide 2 mere. Nej, de her venner. Okay, fint. Du skubber mig bare i læbe. Okay, det klarer du meget nemt, faktisk. Hvad sker der for det? Ja, jeg er så meget skade, vil jeg så lige sige. Oh. Jeg kan godt bruge mad nu. Nå, okay, du synes ikke, det der rådne kød der, det er alt for godt, eller hvad? Det var ikke rådne kød, jeg spiste der. Det var kyllinge ting. Ja, tag noget 4 stykker brød. Værsgo. Det er ikke rigtigt brød, det her. Det er ikke. Det er så rigtigt. Det mister mig! Jacob, det er ikke ordentlig mad, det her. Hvad så? Hvad skete der? Jeg skal bruge noget ordentlig mad, det her. Det mætter mig ikke. Værsgo. 4 gulerødder. Ja. Okay. Ja. De er da lækre, er det ikke det? Du begynder at skinne og alt muligt. De giver mig et halvt jær, eller en halv hunger bare et stykke. Nu bliver jeg skuffet. Okay. Lad os lige finde noget. Jeg mister det hele. Lad os lige finde noget fornuftigt mad til dig. Værsgo, Shady. Der er en masse fornuftigt brød. Der burde med dig. Det virkede. Yes. Okay. Det regnede ikke med det vilde. Så. Okay, godt. Beacon var altså ikke på den her ø. Eller flaske. Nej, den er på den næste, jeg tager. Bare rolig. Lige om lidt, så har jeg den. Næste. Og det var altså... Du ville jo gå over til saplingen.
Så der er den nej, så nej, ikke. Nej, det var ikke sapling, jeg tænkte, den var på. Nej, okay. Jeg tror, jeg skal opad. Det er opad. Hvor opad? Hvor er det helt store? Det blå. Den blå flaske. Helt store. Helt vildt højt op. Helt vildt højt op. Der er jo en sky. Så. Det kan jo faktisk godt være. Det kan jo så... Wow, du bygger stærkt. Ja, men jeg er lige nødt til at skrive mig her. Det går vildt for sig. Der er også en kiste herovre. Nå, den skipper vi. Den skipper. Sådan der. Ja. Okay, hvor er du på vej hen? Nu er problemet lidt, at jeg... Nej, okay, jeg har masser af blocks. Du har masser af blokke. Ja. Det er jo så godt. Jeg skal bare lige kigge lidt ind i min inventory og se, hvilke blocks jeg har, ikke? Ja, sagtens. Jakob, hvad er det der? Hvad er det der for en ting endnu der? Det er bare en af mine kammerater. Det er en kære golem. Så, så tror jeg lige, han skal smutte. Nu skubber han der lige... Hvorfor kan det springe i luften? Jamen, du kom der tilbage op. Det var da meget smart. Godt skåret. Ja, det var super, super smart lavet, Jacob. Så smart ting. Hold da. Oh my god. Jeg var lige ved at dø på det der. Nej, var du det? Det tror jeg ikke på. Det var fuldstændig skørt. Det tror jeg altså overhovedet ikke på, siger de. Pas på. Okay. Den klarer du da også mega nemt. Hvad mener du? Så lige lave lige en trappe her, Så skal du falde ud med det. Så skal du. Nej, Shady. Åh nej. Det er tæt det her. Det er virkelig tæt. Hvor er han? Han bygger op. Hvorfor går han ned der? han har tænkt smart. Nej. Han svinger med armen. Pas på bag dig. du fik ham. Nej. Nej mere. Hvorfor er der så mange af dem? Hold da op, Shady. Det gik du vildt for sig. Du prøver bare at slå mig ihjel, altså. Hvad nej, sker der? Nej, jeg hører ikke, Shady. Jeg hører dig overhovedet ikke. Nej. Hvad er det der for noget? Du sætter bare ting hele vejen rundt om mig. Nej, jeg gør ikke. Det kunne jeg aldrig finde på. Oh my god. Det var tæt på det der, Jacob. Ja, bare en lille smule. Det må du gerne lade være med en anden gang. Så nu tror jeg lige, at bygge videre her. Hvad for en ø? Tager du den her ø, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Okay. Vent lige. Det var overhovedet ikke godt. Hvad hvis der er noget der? Det ville jo ikke gå. Hva? Det ville det jo. Det ville faktisk være ret godt. Er du ved at løbe tør for, for blokke? måske en lille tand. Ja, måske lidt. Det er da ikke særlig godt. Nej. Men hvad i alverden er det for en ven, du har? Wow, du har knockback på den der. Der er ikke nogen lille ven derovre. Det er der ikke. What? Der ligger en trident, hvad? My god. Okay. Men hvad har smidt den? Det gør du godt at vide, hva'? Ja, det gør du godt at vide. Det var ret så godt. Det du ikke. Nu skal jeg lige se her. Jeg skal have en spade, og så skal jeg have et par sko. Sådan der. Okay. Du har vildt gode ting. Fordi så kan jeg lige hernede og hugge noget dirt. Ej, der var også tre. Hvorfor var der ikke nogen, der sagde det til mig? Ej, det var da mega dårlig stil, at ingen sagde noget, hva'? Ja, det synes jeg da godt nok, Jacob. Nu skal... Kan du pakke det der æg væk, hva'? Nå, det her. Okay, jeg pakker det væk. Sådan der. Nej, nu har jeg smidt det. Stop. Okay, så, jeg pakker det væk. Hvad er der? Der er også en kiste her. Er der en kiste? Jamen, hvordan har du ikke set den her kiste? Jamen, fordi jeg går efter noget helt andet, Jacob. Nå, okay. Masser af dirt til mig, ikke? Det er det, jeg går efter. Det er fordi alle ved, at dirt, det er jo en af de mest værdifulde blokke. Der er også en ovn her. Okay, du har det hele. Men er der sager i ovnen? Så var der ovnen? Måske godt nok sted at bo. Okay, vent, er der noget i ovnen, eller hvad? Hvor er ovnen hen? Der er den. Jacob, du er seriøst. Du blev lige pranket der, Shady. Ja, du... det er ikke sjovt, det her. Det er ikke sjovt. Jeg skal bare finde det sted. Oh my god. Op med sig igen. Simpelthen. Jeg skal nok finde din beacon. Det er uden tvivl. Jeg finder den, og det kommer til at gå stærkt. Lige om lidt, så er den der. Lige om lidt, så er den der. Simpelthen. Okay. Jeg tror, jeg er ved at have nok blocks til at kunne komme afsted. Så er det bare afsted. Afsted. Hvordan kommer jeg op her bare? Hvor er det her? Ja. Der er en, der er fuld fart frem nu. Så, nu skal der bygges op af, Jacob. Bum. Nu går det stærkt, siger der. Sådan der. Hold da op, der er fuld fart på nu. Du er nærmere der faktisk. Er du klar? Kan du? Okay, tager du den derfra? Tager du hoppet derfra? Ja, jeg skal have nogle blocks. Okay, lad os se. Så er det der. Galley dash der. Det så mega godt ud. Jeg var klar på clutch. What? Jamen, jeg tænkte, at du nok ikke ville klare den, så... Jeg hjælper lige på vejen. Der er noget her. Der er et hus herinde, men det er genialt. Hvad var det under? Der er masser af mobs. Yes. Mere mad. Okay. Selvfølgelig, det har du også brug for. Hvad er der? What? en økse.
What? Ja, tak. Og okay, flere diamond det ores. Det er for vanvittigt. Nej, du har fået gode ting, Shady. Jeg kan fuld diamond armor snart, Jacob. Det... det er lidt skræmmende, hva'? Det er men... rimelig godt. Ja, det er rimelig godt, fordi at det allersidst, så er der måske noget, du har brug for lidt gode ting til. Så det er vist meget godt, at du har fået noget. Men der er også noget. En dør op her. Hvor er der det? Ja, en dør. Oh, nu stjæler jeg. Jeg stjæler min diamant. Oh, ja, vi stjæler. Så. Kan du lave... Hvor er det lækkert. To diamanter. Sådan. Tak, Shady. Det var da lækkert. Så. Hej igen, Jacob. Du kan ikke give mig mine diamanter, så jeg blev lidt... Så blev vi lidt sur. Okay. Ja, kan du droppe? Jeg skal du ikke sige, ja, du skal bare lige gøre det her først. Nej, det kommer ikke til sådan. Vil du have tre diamanter? Mine diamanter til lige meget. Okay, det er i orden. Nu er ikke det. Ja, altså, hvem skal også bruge diamanter? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem skal bruge diamanter. Altså, det er bare Minecraft. Altså, det er bare så behøver man ikke diamanter, tænker jeg. Ingen har brug for diamanter. Nej, nej, overhovedet ikke. Hvad gør sådan en her? Kom her, ikke gøre noget, Jacob. Jeg tror ikke, den gør... Det tror jeg ikke. Så går vi lige den her vej. Nej. Så sætter vi lige lidt cobweb. Hvad gør alt det her cobweb? Lad os lige se. Jeg ved ikke, hvad det her cobweb gør. Vi rykker lige den her vej. Der er også en... Nej, der er en trappe op bagved dig. Nej. Det er noget mærkeligt cobweb, du lige satte der. Det skal jeg ikke... Nej. Okay, jeg kan allerede mærke effekten af dem. Du går... Så blev lige op ad døren her. Det er sådan set ganske ok, at du lige fik brugt det cobweb der. Nej. Kan vi ikke aftale, at du ikke kommer mere tilbage nu? Jo, selvfølgelig. Jeg bruger bare slet ikke mere det her cobweb. Nej. Godt. Fordi jeg skal nemlig ikke i nærheden. Nej, du skal ikke gøre dig. Gjorde du dig lige usynlig? Nej. Jeg smed mig i spectator. Men, det gjorde Shady, du ikke. Der er faktisk noget, du har misset. Der er en kiste, du har misset hernede. Okay, men jeg skal ikke bruge kister. Du skal ikke bruge kisten. Okay. Nej. Okay, hvad hvis jeg sagde, at der var nogle ret værdifulde ting i, som måske en enderpearl? Hvad hvis du sagde til mig, at det måske er en fake kiste eller sådan noget der, du har sat, hva'? Jeg vil ønske, at jeg kunne sætte en fake kiste. Det må jeg være ærlig omkring. Jeg ved, du kan sætte en fake kiste, 100%, for du har sat en fake ovn. Nej. Det har jeg altså ikke. Jo, du har. Okay, Jacob, jeg tror ikke på dig mere. Jeg tror ikke på dig. Jeg har gennemskuddet dig, siger dig. Hvad mener du? Jeg tror ikke på dig mere. Okay. Jamen, så lad os bare kalde den her ø for færdig, og så... Så er det sådan, okay, er det dig, der kalder dem færdige nu? Altså, der var jo ingen gode ting hernede, Max. Nej. Nej, der var nemlig ingen gode ting, det var det ikke. Jacob! Nej, hvad er det, du har fået? Nej. Yes! Worth it, Kevin. Ja, der var udvejen. Let's go! Nej. Så er det videre til næste ø. Men du kan jo ikke mine jo. Så er det videre til næste ø. Men lad os lige gå ind her. Er det nemlig der. Jacob, jeg tror ikke, Herobrine er i vores verden. Der er fejl i spillet her. Der er fejl i spillet. Herobrine er ikke i vores verden. Aldrig nogensinde kunne han være nogen steder i verden. Men det kan du se, hvad du har fundet? Det er sindssygt, du allerede har fundet den. Lad os se. Det heldige er jo, at jeg lige præcis har det våben, man skal bruge mod Herobrine. Hvad er det? Ja, det gad du godt at vide, ikke? Gad jeg faktisk rigtig gerne at vide. Hvad kan det være? Hvis mining fatigue lige gad at gå ud, så ville det hjælpe mig lidt. Det du lige mangler. Lad os lige se. Du kunne bare give mig en spand mælk, måske. Hvor lang tid har du med det der? Der står 0 sekunder, men den forsvinder, ikke, Jacob? Ej, det er godt nok ærgerligt, Shady. Men kan du ikke smadre nu? Nej! Okay. Der står 0 sekunder, men jeg kan ikke gøre noget. Jamen, det er fair nok, men det kræver, hvis du skal have en mælk, så kræver det ligesom, at du skal gøre noget, Shady. Og det ville jo være super, super ærgerligt, hvis der lige spawnede. Vi gør det på en anden måde, Jacob. Værsgo, så den der. Boom. Okay, men... Vi gør det på andre metoder her. Lad os se. Okay. Og du bruger Trident. Herobrine! Den virkede ikke. Nej, den falder jo ikke tilbage. Nej. Prøv lige at se, hvad der falder ned sammen med Herobrine nu. Jedi, det er ikke særlig godt. Jeg fik ham! Okay, lad os se. Så nu. Det er smart, det der. Det er virkelig smart. Kan du få det... lad os se. Kan du kaste ham ud? Det kunne du ikke. Nej, jeg troede lige. Jeg ved ikke, om du kan. Kan du det? Jo. Jeg er klar. Kom så. Du tog fat i den forkerte. Lad os bare se. Næsten. Jeg har den. Jeg skal nok få ham. Er du klar? Det er genialt, det der Shady. Jeg skal bare høre op. Den er der. Næsten. Nej, Shady. Ja. Fald den ud over. Jeg fik ham. What? Jeg så det ikke engang. Nej. Nej, det er jo overhovedet ikke godt. Så gør vi den her. Så går du sådan der. Ja, lad os se. Hold nu op, Shady. Det er jo vanvittigt. Yes, det var den ene. Det klarer du jo alt for nemt. Kom nu. Og så Herobrine falder bare ned og dør. Hvad? Shady. Hvor er du? Hvad laver du?
Hvad har du gang i lige nu? Hvad har du gang i? Hvad er det, du har gang i? Det ligner, du er ved at tabe. Det er vist det, du har gang i. Hvorfor har du sat flere Herobrines? Kan du lade være med det? Det er hans små holdnakker, der lige pludselig er kommet frem. De kommer ikke bare lige pludselig. Det er Jacob Gaming, der lige spawner dem. Det kan Jacob jeg godt fortælle. Lad os se. Du har fået en af dem. Men du har fået dem alle sammen jo. Det er jo sindssygt. Vanvittigt. Pas på. Det er fint. Det er så fint. Okay. Kan du få den? Kom så. Det klarer du jo sagtens. Lad os prøve at se. Nej. Det er overhovedet ikke godt, Shady. Smider lige sådan en lille ond djævel. En to djævler. Jeg kan jo ikke smadre beaconen. Hvorfor kan du ikke det? Jeg kan ikke smadre. Nej. Vent, jeg har mine. Det er, hvad skal jeg gøre? Vent. Det kræver jo lige en udfordring, Shady. Nej. Det kræver en udfordring på aller sidste sekund, hvor du kan smadre en beacon, hva? Jeg har næsten lige klaret en udfordring. Hvad hvis jeg relogger? Okay, nu prøver jeg lige ting her. Hvad er det for nogle snyde tricks, det her? Lad os prøve at se. Hvad skete der der, hva? Lad os prøve at se. Okay. Pas på. Det er fint. Pas på, Shady. Lad os se. Skelettet gik ind foran. Lad os prøve at se, kom så. Og de små djævler. Åh nej. Kom så. Nu. Okay, får du den? Nej. Vi flyver. Jeg fløj lige ind over der. Nej. Du snyder. Nej. Jeg kunne aldrig finde ud af at snyde. Lad os se. Sådan der. Okay, lad os se. Du har fået diamanter. Hvad sker der for det? Det betyder simpelthen, Shady. Du slipper simpelthen. Let's go! Nej! Yes! Hvorfor er jeg fanget her? I dag fanger jeg Mr. Spyplant i en illusion. Kan han komme til netter og slippe fri, eller bliver han fanget i min illusion for altid? Dagens subscriber er i dag Daniel. Tusind tak, fordi du har trykket subscribe. Og hvis du ikke har trykket subscribe, ligesom de 80%, som ser mine videoer, så skynd dig ned og tryk subscribe i dag. Det er helt gratis og tager 2 sekunder. Har du snart fødselsdag eller mangler noget fedt til dit værelse, så kan du tjekke coolmerch.dk ud, hvor jeg sælger nogle af de fedeste plakater og hoodies, t-shirts og sweatshirt. Det er det øverste link nede i beskrivelsen. Hvad laver jeg her? Hvorfor er jeg fanget her? Spy, du er fanget i min illusion i dag. Og du har en måde at slippe væk på. Og det er igennem den der nederportal derovre. Men det bliver ikke nemt for dig. Jeg har en masse planlagt, en masse bosser og nogle hemmelige våben, du måske kan åbne op for. Tak Jacob. Det er så fedt at optage med dig, altså. Det kan jeg lige. Jeg tænkte nok, at du ville synes, det var mega fedt at være fanget i min verden. Men du kan selvfølgelig godt slippe fri. Og det er altså bare igennem den der nederportal. Bare lige derovre. Ja, bare lige derovre. Den går du bare efter. Ja, men jeg vil nok ikke fokusere på den der først. Fordi der er også en masse ting, der er gemt rundt på øen her. Bare lige for at give dig et lille hint. Herovre. Den er låst. Du har ikke tilfældigvis nøglen, vel? Altså, bare lige hurtigt. Nej. Jeg har ikke nogen nøgle. Det har jeg ikke, Spy. Hallo? Der er nøglen der. Jeg har nøglen. Spy, vil du gerne have adgang til den her? Så vil jeg nok få skaffet dig nogle tools, fordi at, så skal du besejre et par monstre, eller to, eller ti. Du har sagt tools. Ja. Jeg laver tools med det samme. Og det er under vandet. Der er stående under vandet. Du kan også mine fra den anden side af. Der er intet. Se, jeg er flink, Spy. Jeg er mega flink. Prøv at se her. Se her, der er sten, så du ikke skal mine i vandet. Se under her. Ja, det er godt. Se, jeg er ikke så ond. Jeg er ved at løbe tør for mad. Jeg kan ikke lige se, der er ikke nogen køer, der er ikke rigtig noget. Okay, Spy, du kan godt få lidt brød. Ja, vil du gerne have lidt brød? Jeg vil rigtig gerne have noget brød. Men så kræver det lige, at du besejrer 3 skeletter herovre. Værsgo. Værsgo. Yep, 3 skeletter. Okay, og de hjælper dig en smule, fordi de brænder. Jeg hjælper mig med at brænde, det er godt. Ja. Jeg har kun en pickaxe. Du har engang lavet et svær. Nej. Du fik en bue der. Okay, der er 2 i liv. Nej. Det er godt, den der. Udover. Kan du få den ud over? Kom nu, ja tak. Den klarer du meget nemt. Okay. Jeg mister hammer liv. Lidt mad her. Sådan der, Spy. Tak. Det burde være nok. Okay. Jamen, så har du da i hvert fald en anelse om, hvad for nogle monster du skal kæmpe imod. Men det bliver ikke bare skeletter. Bare rolig. Der er nogle ret svære nogen. Hvad mener du med bare rolig? Ja, det er jo faktisk ikke noget kan godt. Kan jo ikke være rolig, jo. Det er rigtigt. Ja, det bliver spændende, om du overhovedet kan besejre dem. Der burde være en... Jacob, snap af. Der er også en lås over på den der kiste. Ja, det er rigtigt. Der er tilfældigvis flere nøgler, vel? Det er ikke noget, du arbejder med. Nej. Kun en par 20 i min inventory. Burde måske udforske hele det her område, inden du tænker på den der portal. Der er masser af jern, lapis og guld. Ja, deroppe, ja. Det er rigtigt. Jeg har noget
Er der kul et sted? Der er kul hernede. Og så har du jern i gang. Okay, så får du lidt bedre ting. Det er din illusion. Så ja. Den her, den er ikke engang rigtig connected. Det er jo det, der er illusionen. Hvis man ser det fra en bestemt vinkel af, så ligner det noget helt andet. Eller der ligner det alt sammen er sat sammen. Men lige nu, der ser det meget skørt ud. Herfra ligner det noget, jeg kunne bygge i 3. klasse. Hey. Ja, du har fået lidt armor der. Ja, sådan. Tak. Og du har også en masse diamanter her rundt omkring. Jeg har fået en bue og 2 pil. Så du bringer bare alle de dumme monster. Okay. Jamen, er du klar at skulle besejre noget for at få den her kiste åbnet, eller hvad? Ja, er det det, du siger? Klar. Fordi at jeg har simpelthen en masse gutter her, som du skal besejre. Har du engang noget svært, Spy? Jeg har stadig min pickaxe. Jeg brugte alt mit jern på en pickaxe. Det var dog overhovedet ikke smart. Jamen, så var du da tydeligvis ikke klar. Har du ikke engang et stensvær? Jeg har ingenting. Jeg har en pickaxe. Så må du da flygte på dem. Nej, de giver pøjs. Ja, de skyder med nogle pusterør. Kom så, Spike, du har den der. Halvanden liv, kom væk derfra. Jeg skal boom. Det er smart. Ja, okay. Kan jeg få den der? To tilbage. En tilbage. Sidste, han svømmer op. Han stikker af. Han stikker af. Sådan. Der. Du fik ham. Paf, ikke Spike. Du har altså også fået nogle ting. Der er noget. Du har simpelthen fået en maske. Er den bedre? Den har givet mig jobboost. Det ser så godt ud til dig, Spy. Det må jeg give dig. Den klæder dig. Men er jo klar til at se, hvad der er i kisten. Okay. Vi siger 3. Vi siger 2. Vi siger 1. Værsågod. Jeg havde en pil tilbage. Nu har jeg en stack og en pil. Og min bue. Prøv lige at tjekke den her bue. Den havde sådan en durability eller sådan noget. Den er ikke helt god. Fuld bue. Og jeg vil gemme på de der pil, fordi dem kommer du til at bruge. Det tror jeg i hvert fald. Det bliver du i hvert fald nødt til nogle af dine næste bosser eller monstre, du skal møde. Men måske burde du få et bedre svær. Det tror jeg. Det vil være ret så smart i hvert fald. Du har i hvert fald lidt jern og diamanter rundt på øen, men du har altså ikke særlig meget af det, så du skal tænke dig om. Hvis de der dropper æbler, så kan jeg få det en æble. Det skal være første diamant. Sådan. 4 diamanter har du, og det ser også du kan i hvert fald få 10 diamanter. Så faktisk også, der er en kiste ovenpå. Du ved, jeg ved ikke, om der kommer 4 sindssyge slanger op ad den der, så jeg bliver nødt til lige at forberede det. Du tror simpelthen, jeg har en lille prank deroppe. Det kunne jo godt være. Det kunne jo meget vel være. Hvad er det? Hej. Der er en creeper. Det er overhovedet ikke særlig godt. Nej, makker. What the fuck? Prøv lige at se. Det skal den være med. Det skal den bare lade være med det der. Kom væk. Pas på. Det ser klamt ud, når den løber rundt. Sådan der. Okay, den klarede du meget nemt. Jeg har 7 diamonds. Hvad skal man bruge 7 diamonds? Jeg synes, du skal kaste dem ud over vejret. Det ville være meget bedre. Jeg er klar nu. Vademund, der gemmer sig inde i den her. Måske er der noget fornuftigt, noget du faktisk kan bruge til at komme videre til neder. Væk fra verden. Lad os prøve at se. En fire charge, jeg kan tænde på taget. Ja, hvis du vil bruge den til det. Men du kan også bare vælge at brænde det her træ. Men det vil jeg... Det vil jeg ikke. Ja, man ved aldrig. Det kunne godt være, at du lige følte, det var det smarte move. Okay, ja. Så... Mm? Ja. Nej, de falder ned i void! Nej! Men nu har du vand hernede. Nu har du vand hernede, nu kan du faktisk godt få fat i dem. Ja. Tager vi det her? Så du har faktisk kun... Jeg er døende! Kan du komme op? Kom op! Det er godt nok sur, Spy. Det er virkelig sur. Hvor kan vi fra? Hvad for noget? Hvad? Det var bare en kødædende plante. What? Det var ikke særlig godt. Det er surt, det der, Spy. Okay, du kan godt sådan der. Så kom. Det er måske meget godt, du har fået en bue imod dem der. Pas på! Jeg kan ikke nå at rampe dem. De giver... Nej, jeg tog lige tilbage. Okay. Jeg vil nok anbefale at bruge buen. Det virkede som om, det var det smarte valg. Ej, den skal lige... Jeg bliver nødt til lige at aktivere den først. Ja, du skal komme tæt på. Der. Sådan der. Sådan der. Jeg får noget. Hvad fik du? En plant in grass. Hva? Det ved jeg ikke, hvad du skal bruge til. Kan du spise den? Der skete ikke noget. Så lige om lidt, så får du bare et monster op, du skal kæmpe imod. Jeg er klar nu. Okay, er du klar, Spy? Jeg vil helt sikkert søge i dækning imod de her drager. Sådan der. Hvad er det der? Det er simpelthen drager. Nej. Jeg vil søge i dækning ind under et eller andet. Jeg vil også søge.
De skyder med gift og alt muligt. Du har jo en bue, kan man sige. Jeg har en bue, det har du faktisk ret i. Det er godt, at vi siger det. Ja, ja, ja. Ellers så bliver du i hvert fald meget udfordret. Sådan der. Du fik en! Et slag! Ja, ja. De har et svagt punkt. Den formår du om. Ja, det gør de. Sådan der. Sådan der. Kom så, kom så. Spyder gift imod dig. Blev du ramt? Det gjorde du nemlig ikke. Okay, kan du slå den? Den er besvimet. Du fik den. Det er ikke, den besvimer bare skubbet ud over. Det er snart. Okay, så er der en tilbage. Undviger. Nej, det skal du stoppe med. Undviger igen. Ja, med det der. Den der. Okay, du klarede den, Svej. Hvad så nu? Nu har jeg besejret dem. Får ikke en eller anden syg præmie eller noget? Okay, vil du gerne have en lille præmie? Hvad? Nej, hans kæmpe præmie. Jeg kæmper mod tre drager, der undviger min skud. Bare en lille præmie. Bare en lille præmie, ikke? Sådan her. Lidt golden apples. Dem får du i hvert fald brug for imod de næste par bosser. Fordi det her, det var barnemad, Svej. Det var barnemad. Nej, det var ikke barnemad. Skal jeg allerede bygge mig over til den der nu? Altså, det kan du jo. Hvis du, hvis du nyder at være fanget i min illusionsveje, så bliver du jo bare. Altså, det er helt fair. Indtil videre er det super fedt. Altså, du har ikke gjort det behageligt for mig. Der har ikke været noget 5-stjernet hotel. Hvor er brunchen henne, spørger jeg bare om. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Jeg må lige op mit game næste gang, så du føler dig lidt mere hjemme. Okay du kommer over nu. Jeg har ikke helt nok til at færdiggøre den her portal. Nej. Og der er en dum kiste, jeg ikke kan åbne. Ja, det er rigtigt. Jamen, Jakob, vi to er gode venner, ikke også? Du har ikke tilfældigvis en af dine nøgler på en kæde, det har jeg, men det kræver jo faktisk, at du besejrer endnu en boss. Jeg vil ikke på den her ø, den er jo sådan lille. Nej, jeg vil nok anbefale dig at gå tilbage, hvis du overhovedet har nok blokket til det. Ellers så tror jeg, du får det rigtig, rigtig svært mod den her boss. Okay, så jeg skal lige tilbage. Kom med det, Jakob, jeg er klar. Okay, bare kom med det. Jamen, simpelthen, du får simpelthen lov til at møde en kær ven. En fyr, der har mange navne. Jeg kalder ham i hvert fald Frostfyren. Nej, ikke ham! Vi har en Frostmore her. Han sover lige nu. Ham kan ikke dræbe. Jeg har kun en dum maske og en Iron Ux, så kom her. Hej. Ja. Skal jeg ender på kigget med min økse? Spy, pas på! Han er vækket nu i hvert fald. Han er vækket? Ja, han er vågen og klar. Okay. Nej. Kan vi ikke bare tale om det her? Ja. Nej, jeg skal ikke. Hvad laver han? Nej, jeg blev frosset. Du blev frosset? Nej. Jeg drukner, Jakob. Han er virkelig stærkt. Og der er mange måder at slå ham. Okay, du tager ham bare med øksen. Okay, det klarer du faktisk. Altså, det klarer du faktisk imponerende godt. Kom så, giv ham et masse par slag. Han er ligeglad med mig. Han vender sig rundt. Ja. Ja, det er som om, at han er ligeglad med dig. Han ser dig ikke som en konkurrent i hvert fald. Jeg vil også se som en rigtig konkurrent. For ham er du bare en lille flue, der flyver rundt om ham lige nu. Simpelthen. Hvad er det her? Hvad? Vent, han gør ingenting. Han drukner! Men, ja tak! Nej! Hej, jeg vil gerne lige tage det her moment til at tage et screenshot med Frostmore. Det er derfor, han ingenting gør imod dig. Det er fordi, at han er fanget ned under vandet. Han drukner simpelthen. Ej, hvor mærkeligt. Ej, det er simpelthen for skørt. Sidder han fast i nogle blokke? Han kigger rigtig rundt, men formår ikke at slå dig længere. Han kan ikke gøre noget mod mig. Prøv at, altså, det er så smart. Han var virkelig let. Okay, ja, den kan du jo. Yep. Den kan du jo bruge imod den sidste boss. Okay, der var i hvert fald også en god belønning. Men Spy, du får lov til at se, hvad der er i kisten herovre. Er du klar til at se, hvad der er i kisten? Vær så god. Sådan der. Du har simpelthen fået et nyt våben. Hvad er det? Ja. Det er et nyt våben. Den ser sej ud. What? Ja, og jeg vil passe på med den. Ja, pas en smule på med den. Ja, den er ikke lige gør det tæt på dig selv i hvert fald. Ja, men ved du hvad? Jeg tror, jeg er klar til, hvad end du har. Altså, jeg har den her dumme stav her. Fordi du er faktisk nødt til at klare endnu en boss. Fordi du mangler 2 stykker obsidian. Og jeg ved ikke, hvordan du får det. Nej. Du mangler i hvert fald 1. Nej, du mangler 2, fordi du har ingen diamond pickaxe. Så,
Vi skal tilbage til den normale ø. Nu skal vil jeg i hvert fald anbefale. Vi kan også sætte den på den lille ø. Men har du kørt om den her portal, hvor man lige bruger to wood? Det er sådan faktisk en ret god. Den har jeg ikke kørt om. Den vil jeg gerne se, før jeg tror på det. Ja, jeg kan godt forstå. Så lad mig dræbe den dumme boss, du har. Altså, okay. Vi spawner den hernede. Bum, bum, bum. Åh, ikke ham. Her. Hej. Ja. Ej, og han her. Dryg din dumme ting. Ja, man kan jo ikke dræbe ham, jo. Det er det, der er problemet. Jo, jeg kan jo slå, hvor meget jeg vil. Jeg skal jo bare slå ham bag. Ja, du skal nemlig... Han har et svagt punkt, og det er derfor, han er rigtig svær. Men... Du har også andre måder. Nej! Det er dræb ham på. Jeg må nødt til at give dig den. Spy, du får to stykker obsidian. Jeg vil sige, du er en smule heldig. Bare en smule. Jeg havde ikke lige tænkt over, at han selvfølgelig bare så nemt kunne falde ud over. Ej, nej. Ja, det var der, det var dumt. Altså, jeg skulle have placeret ham bedre, så havde du haft det en smule sværere. I hvert fald, du får ned på portalen op at køre. Og så min fire charge. Sådan der. Ja. Du vandt den her gang, Spy. Men jeg skal nok få min hævn. Og det var fedt. Og der er løb, Peter. Løb! Jeg fanger festaben i en kæmpe labyrint. Kan han finde netterportalen og slippe fri? Eller bliver han fanget i en labyrint for altid? Vidste du godt, jeg havde mit helt eget merchandise inde på coolmerch.dk? Tjek det ud. Jeg vil personligt selv sige, det er noget af det fedeste merchandise, der overhovedet er. Fest, er du på vejen? Er du på vejen, Fest? Hvad er det, vi skal, Jacob? Jamen, bare kom ind. Yep. Velkommen til, Fest. What? Du er fanget i en kæmpe... Ikke bare en kæmpe, men kæmpe labyrint. Yep. Hvad? Har du fanget mig i en labyrint, Jacob? Yep. Og i den her kæmpe område, så gemmer der sig en netherportal, som du skal igennem for at slippe fri. Og indtil da, så er du fanget her. Du har en masse opgaver, du skal igennem for at kunne slippe fri. Det her, det bliver så godt. Jeg har altså travlt, Jacob. Jeg har andre planer. Altså, jeg har ikke tid til at være fanget i en labyrint. Jamen, så må du til i gang. Der ligger en masse ting rundt omkring her i byen. Masser af brød og æbler, det vil jeg rigtig gerne have. Ja. Jeg skal bare have nogle bedre ting. Vi starter lige med at snuppe craft. Det er en god idé, fordi jeg har en masse planlagt. Ej, Jacob, jeg skal lige have en hest. Vent, har du også... du fik en sadel. Okay, det er smart. Også en lille hest. Ja. Nej, hvad mener du? Lad os spise 25 hvede, og den vil ikke være venner med mig. Sådan der. Den er mega hurtig, eller noget. Vi har starten af byen her, og her kan du i hvert fald starte godt ud med at få lidt ting. Der er ikke særlig mange kister, men det gælder om at kigge godt igennem. Sådan der. Ja, det her er altså min hest, Peter. Peter, du bliver lige her, okay? Peter. Stående Peter. What? Et tårn, Jacob? Er det dig, der har bygget det? Måske er det. Altså, jeg nævner ingenting. Altså, der kommer til at være så mange vilde ting. Jacob, hvorfor har du egentlig fanget mig en labyrint? Altså, kunne vi ikke bare spille normal Minecraft, som vi plejer? Det er meget sjovere at udfordre dig, Fest. Ja. Det er meget sjovere. Her... Der er en kiste. Okay. Jernarmor. Okay. Jeg har fået iron armor. Ja. Jamen, så er du jo snart klar til første udfordring, eller hvad? Det kunne jo godt være. Udfordring? Nej. Nej, det ikke endnu. Det er jeg i hvert fald ikke. Oj, der er et hus herovre. Der er et hus. Et hus her. I ringer på. Halløj. Er der nogen hjemme? Halløj. Det tror jeg. Jeg er nødt til at skuffe dig, Fest. Du er den eneste, der er fanget i den her kæmpe labyrint. Der må jeg skuffe dig. Alene? Ja, helt alene. Ja. Okay. Ja. Nå, men så gider... Vent, så det er jo mit eget hus, det her. Hvis du ikke er presset på tid, jamen, så kan du bare flytte ind i huset derovre. Helt sikkert. Ej, jeg har travlt. Jeg skal simpelthen ikke være i det der hus. Det var ikke særlig sejt heller. Nej. Ikke særlig grønt. Ikke særlig grønt. Nå, der er en kiste mere her. Vi vil gerne have flere gode ting. Der er skjolde, okay. Og sticks. Ja, det vil gerne. Og flere æbler. Okay. Nej, den var tom. Hvad med den her? Øj, den bue. Du har fået rimelig mange pile. Fedt. Ej, hvor lækkert. Ja. Ej, men hvad? Jakob? Hvor kom de fra? Det var ikke mig. Okay. Og hvor blev den anden? Hey, Marker, du har en bue jo. Men du har intet svær jo. Det har du faktisk ikke engang. Okay, det er noteret. Det er jo kun godt. Jeg har store guns her, altså. Jeg skal godt nedlægge nogle edderkopper. Ja, det kan... Kun to. Bare roligt. Jeg vil loot videre, fordi om ikke særlig længe, så kommer der noget meget, meget værre. Bare to. Okay, det er noteret. Den var tom, den der. Vi løber videre. Så vi kigger alle husene.
Ja, herinde. Der er det ingenting. Det hele. Ja. Det er kun min melting, du har at gøre med. En skovl og cookies. Ej, jeg elsker cookies. Ja, brug skovlen som våbenfest. Prøv at se her. Nu er jeg bare klar. Du er totalt meget klar på det værste. Det tror jeg på. Hvad med det her hus her? Ja. Er der måske noget herinde? Det kunne være. Det kunne være. Golden apples. Okay, instant health. Øj, har du allerede fået golden apple? Det er jo perfekt. Ej, det er fedt. Det er rigtig fedt, det her. Ja. Okay. Ja. Og en golden carrot også. Ej, det er jo perfekt. Nej. Nej, hvor du... Ej, du nåede lige at løbe væk fra den. Der var en creeper. Hvad der? Trudelig, jeg havde dig. Trudelig. What the... Det mødte jeg slet ikke. Nå, der kommer endnu en. Kryber. Så der er lige ansigtet. Ej, Kryber. Okay, det skal nok gå. Okay. Jeg vil virkelig gerne have et svær. Så har vi mere herover. Ja, vi har lidt mere. Gulderød, jeg vil rigtig gerne gulderød. Ja, det her for et område. Der er også gode ting herovre. Måske skulle jeg lige tage dem her fra dig, fest. Den går jo ikke, at du får... Lad mig ligge. Please. Der er gode ting. Nej, noget ikke. Okay. Du er vist klar til første udfordring. En netherite svær. Ej, jeg får jo ikke bedre svær nu. Så skal jeg få det en charter eller et eller andet. Fest, hvad er din største frygt? Min største frygt? Ja. Et kæmpe monster med skarpe tænder. Et monster med skarpe tænder. Kan du i hvert fald få en slange? Det er da ulækker. Jeg hader slanger. Ej, den er ulækker. Den er virkelig, virkelig klam. Kan jeg tage den med skjold? Den er hoppet på dig. Den er hoppet på dig. Så fast i mig. Jeg håber, du har et golden apple. Spiser jeg golden apple? Okay, Dumme slange. Helt sag. Den klarer du. Den skadede mega meget. Jeg kunne ikke slippe af med den. Nej, den var hængt godt fast i dig. Det er helt sikkert. Fiskestænger. Okay, men så kan jeg altid lige stå og fiske lidt, hvis jeg får lyst. Ja, det synes jeg er en god idé. Det kan du altid bare gøre. Det er i ro og fred. Hvad laver du? Hvorfor skal der komme zombier lige pludselig? Dumme zombie, jeg ved ikke, hvad jeg er. Du skal jo ikke have det nemt, fisk. Det skal du overhovedet ikke. De er super nemme, dem her. Det er helt fint. Jeg er multitasker. Jeg nakker zombie og fisker. Det er virkelig. Så du har i hvert fald fået lootet alt det gode. Måske. Du må sige til, hvis du mangler noget. Hvis du mangler et eller andet, en hjælp, et hint, et eller andet, som du vil bruge til at kunne komme hurtigere ud. Jakob, jeg skulle jo finde en portal. Ja, det skal du. Jeg tror måske godt, jeg kunne tænke mig en flint and steel, fordi det kunne godt passe, at den portal ikke var tændt, når jeg kom frem. Okay. Ja, det vil du gerne. Jeg vil gerne have en flint and steel. Jamen, for at kunne få dit flint and steel, så skal du simpelthen klare det sødeste væsen overhovedet. Jeg smiler lige nu. Er du klar? Ja, men det går ikke helt. Du kan smile til ham her. Vær så god, en lille baby pumpkin. Du ser det sød. Du må ikke bide. Dumme baby. Ja, den er altså overhovedet ikke sød. Han skader meget. Meget farlig baby. Han skader rigtig meget. Han skader sindssygt meget. Prøv lige at se. Han er også lynhurtig. Der er vildt meget. Du fik ham. Men hans storebror er kommet frem i stedet for. Han har udviklet sig. Nej, pilen virker ikke. Jeg skal bare lade ham i hovedet. Okay. Prøv lige. Se, hvor hurtig han er. Han er farlig, ham her. Rigtig farlig. Han er sindssyg, ham her. Kom så. Sådan der. Nej. Okay. Du fik ham. Baby. Du fik ham. Du kan få en flinten stil. Så kan du få den her, Jacob. Men jeg havde nok... Jeg havde måske foretrækket at bruge det på noget andet. Men det er også okay. Det er okay. Så... Du kunne, altså, måske er portalen allerede til en fest. Ej, det er rigtigt. jeg vil gerne have et nyt hint. Hvor et er nyt portalen hint? Henne? Okay. Jeg har ikke set den endnu. Okay, ja, det er rigtigt. Men, jeg tror, du fokuserer forkert, fest.
Fordi at det her, du har på lige nu, det er overhovedet ikke nok til at kunne komme hen til portalen. For at kunne besejre den sidste boss. Så jeg tror, jeg vil udforske lidt mere. Når du finder noget, så skal du klare endnu en udfordring. Nej. Ved du, jeg bestiger de her træer her. Der kan være, at du har gemt noget op i træerne eller et eller andet. Nå ja, det kunne jeg eller jo have gjort. Eller måske portalen er oppe i træerne. Der er mange muligheder. Du er måske på rette vej, i hvert fald. Jeg kan se bålrøg herovre. Okay. Der er en lille hytte her. Ja. Der er en hytte her. Men der er vist nogen... Ikke særlig søde. Du var vist ikke helt alene fest. Ej, på øen. Der er selvfølgelig ukendte gutter, som ikke ser helt glade ud. Så er de ikke glade ud? Det ved jeg ikke. Måske er de. Spiser golden apple. Nej, det var der golden carrot. Jeg har bare lige brugt nogle gulerødder. De har slet ikke set mig. Marker. Okay. Stop, Marker. Du skal stå stille. Han løber fra dig. Han får et smæk der. De andre har også set dig nu. Er der mange? Der er rigtig mange. I står nede i vandet. Der bliver I bare... De skader 4 hjerter per pil. Hvad? Hvad skal du have? De skader så meget. Ja, det er rage. Sindssygt. Pas på. Du har en mand efter dig. De er lynhurtige. Healing potion. Ja. Okay. Sådan der. Fik jeg en der. Nej. De bruger deres skjold, fest. De bruger skjold. De bruger skjold, dem der. Kan du? Nej. Ved du hvad? Jeg har fået gift i mig. Det fyrer. Lidt backup. Lidt healing. Så kom. Sådan der. Endnu en. Flække. Og lige lidt tilbage. To mand tilbage. I en pil. Du skød hesten. Jeg har brug for Peter lige nu. Hvor er Peter? Du har efterladt Peter. Jeg kan ikke finde dig. Du er alene nu. Sådan der. Så kan du lære det, mand. Okay. Okay. Jeg fik nogle sjove masker. Okay, hvad? Giver de noget? Giver de nogle fordele? Den giver haste, den her. Den giver speed. Okay. Den giver resistance. Det er nok den bedste. Ja, den er nok bedre. Helt sikkert. Jeg har fået den vildeste maske nu, Jacob. Okay, så... Jeg skal vide, hvad der er med det der hus der, siden de alle sammen ville have mig væk derfra. Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror, det er en god idé at lige tjekke det ud. Hvad mon der gemmer sig inde i huset? Du har nu set 11 minutter af den her video, så for at bevise, at du har set helt til nu, så gå ind og skriv Fanger Festaben i en labyrint ned i kommentarfeltet, og derudover så tjek også, om du har trykket subscribe. Kan du finde det igen? Du løb rimelig langt væk. Ja, det var vildt kaos, det der, Jacob. Hold nu op. Og ved du, jeg troede, du sagde, jeg var alene. Hvad mener du? Der skulle jo selvfølgelig være en lille overraskelsefest. Men nu er du alene. Tror du i hvert fald. Okay, lad os prøve at gå ind og kigge her. Der er noget tøj, og der en er også... En lille hytte. Hvad? Jacob, kom og kigge i kisten her. Se alt det armor. Det er lækkert der. Prøv lige at se, hvor mange speed potions du har fået. Et sindssygt svær. Prøv lige at se det der svær fest. 25 attack damage. Det er meget bedre netherite svær. Ja. Jeg tager lige noget armor. Der. Det der også. Ej, det er cool. Det er vildt cool. Hvor er det vildt, det her. Hvor er det vildt. Jeg skal have noget nyt armor på. Så lad os se her. Vi tager den her på. Og vi tager chain. Og chain. Jeg skal komme lige til at kaste. Er chain bedre end iron? Ja. Prøv lige at kigge til din højre. Der er noget fuld camouflage armor. Kan jeg blive kamufleret? Jeg er så klar. Sådan der. Det er rigtig cool. Fedt. Det er også mega godt, det her. Det giver vildt meget armor. Det er perfekt. Fordi, fest, du skal jo inden bossen, den sidste boss, så skal du nok lige imod en ret vild monster. Et par vilde monster inden. Ja. Det skal du, og jeg ved ikke, du må selv bestemme, hvor du vil kæmpe henne. Jeg skal ikke kæmpe ind mellem træerne. Det bliver farligt.
Okay, ja, det bliver farligt. Jeg drikker en speed. Jeg løber om til Peter nu. Sådan løber om til Peter. Nå ja, ja, det er smart. Jeg skal have min marker med. Det er sådan smart. Okay, ja. Hvor er Peter henne? Siger du, jeg skal kæmpe mod et nyt monster igen? Det skal du. Og det er vildere end noget andet. Ja, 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 ja. Og bossen til sidst er endnu vildere. Okay, er du allerede klar? Du ser klar ud. Hold da op. Okay, er Peter klar? Kom an, Jacob. Kom an, jeg er klar. Okay, så vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1. Og sådan der. Drager. Oh, løb, Peter, løb. Som du kender dem. Du har været imod dem her før. Jeg har prøvet dem før. Ej, de lavede sådan en charge attack. Ja. De undviger din pile. De undviger min pile. Okay, så er det frem med næverne. Frem med næverne. Kom så, Peter. Peter, han skal undvige alle Peter, dine gifter. Åh nej, Peter er blevet ramt af giften. Nej. Peter, løb, Peter. Åh nej. Løb dig selv. Endnu mere gift. Ned til mig. Det skal de nu. Ej, Peter. Peter er ude. Åh nej, okay. Okay, nu er jeg sur. Kan nu er du sur. Så, nu skal de have nogle tæsk. Hold da op, der er drager over det hele fest. Der er drager det. Kom ned og kæmp, små kujoner. Så kom. Ej, kom så. Jeg kan ikke fange den. De er over det hele. Hvad er når de charger? Kan jeg skyde dem der? Det kan du. Det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Du skal gøre det, mens de står stille, tror jeg. Ja. Kan du ikke huske det fest? Okay, det er også en smart måde. Nej. Du har fået en. Jeg fik en. Du fik en. Okay. Og god, så er der altså stadigvæk 5 i live endnu. Har du overhovedet taget noget skade, fest? Ja, jeg har taget ret meget skade. Jeg bliver lige nødt til at spise det. Okay. Lad os se her. De kan jo godt lide at være i luften. Prøv at se, nu flyver jeg her. Det er smart. Fik endnu en. Okay, det er smart tænkt, det der. Der er lige golden apple her. Hold golden apple. Endnu en dykker. Frem med buen eventuelt. Uden at give for mange af hendes. Med skyder. Ja. Sådan der. Kan du få den? Undviger. Prøv igen. Nej. Undviger alle dine skud. Sådan der. Sådan der. Fik den. Sindssygt. 3 tilbage. Okay, 3 tilbage. 3 tilbage. I drab Peter. Det er hævn for Peter. Jeg selv uden om det. Det er de. Okay, lad os prøve at se. Kan du... Han er langt nede, den der drage. Undviger. Han undviger dig. Du fik et skud. Sådan der. Han er nede. To skud. Han er besvimet. Kan ikke blive ved med at undvige. Han er stadigvæk i live, fest. Hvor er live? Han var stadigvæk i live. Lad os se. Der er en, der flyver langt væk. Okay. Jeg er ingen anelse om, hvor low du er. Det er for sindssygt. Jeg fik ham. Du fik ham. Sådan der. Jeg er 2 tilbage. 2 drager tilbage. Ja. Okay, det er alt sammen for Peter. Kom så. Ja, det er alt sammen for Peter. Justice. Kom nu. Endnu en dykker. Den er nede. Nej, den besvimede deroppe. Den besvimede, den rammer den en gang bagefter. Okay, den må være virkelig lav på liv. Jeg skal lige have lidt at spise igen. De er vildt stærke, de her drager her. Det er de i den grad. Kan du? Jeg ramte dem igen. Sådan der. Nu er der en tilbage. En drage tilbage. Okay, lad os se. Okay. Ja. Jeg løb tør for bil. Nej. Der er mig. Dig mod dragen. Kom så. Ja, kom her. Kom så, kan han dyk? Tør han, eller vil han bare... Han er smart. Kom her. Nej. Det er overhovedet ikke godt, fest. Ingen pil. En tilbage, jeg har ham. Okay. Jeg lukker mig over til væggen. Han skal over til væggen herovre. Strategien. Han klæder op og slår ham. Lad os se. Undviger giften. Ja. Kom her, lille drage. Jeg kunne aldrig finde på at kravle op ad væggen. Kunne jeg aldrig finde på. Okay, kommer op imod ham nu. Han dykker. Så er det nu. Han er nede. Sådan der. Sådan der, hvor det er vigtigt. Det var vildt godt gået. Jeg har også kun 4 hjerter tilbage. Okay. Jeg drak så mange potions. Ej, Peter. Okay, det fortjener alligevel en lille belønning. Det gør det. Det må du nok sige. Derfor så skal du selvfølgelig have en masse de her golden apples. Og så skal du golden altså apples. Også smager lige... smager så godt. Lige have
en smule pil igen. Og så kan du fedt, også fedt. Få de helt skinnende. Fordi den sidste bossfest, okay. Den er virkelig, virkelig svær. Ikke bare svær, men ekstremt svær. Så ekstremt svær. Ja, jeg ved ikke, om du overhovedet er klar til det her. Har du tjekket alt ud? Er du klar til at besejre den sidste boss? Eller mangler du noget i byen? Ej, mangler jeg noget? Nu bliver jeg helt i tvivl. Jeg bliver lige nødt til at løbe om på den anden side. Vi tager lige en speed potion. Jeg tror, jeg har været over det hele. Jeg kan lige løbe om og kigge her. Er der anden deromme? Altså, jeg har været det hele. Og du... Og der er bare skoven der. Jakob? Mm. Du er klar? Jeg er klar. Jeg bliver ikke mere klar. Altså, mit svær er det klar. Og Peter, han er stadig ked af det. Jeg okay. Jeg bliver nødt til at, du vil, at tage hævn. Du vil ikke ud for murerne. Det er så fair. Det er så fair. Fordi at, det kunne også være, at der gemmer sig bedre ting. Murerne? Det er jo en kæmpe labyrintfest. Det er en kæmpe labyrint, som du måske går glip af. Over det hele? Men nej, det er der nemlig ikke. Jeg kan prøve at se herovre. Kan du se det der? Det er der. Der er simpelthen åben. Nej, men Jakob, det er en labyrint. Hvad hvis jeg ikke kan finde tilbage? Der er altså også nogle vilde ting gemt rundt omkring. Så om det er det værd? Er det det værd? Det ved jeg ikke. Okay, er der noget? Jeg hørte den kiste der. Der er et svær, men er det bedre end dit? Det ved jeg ikke. Det umiddelbart burde det ikke være bedre, men det står, det kan give en potion-effekt. Hvad hvis jeg trykker? Mm. Okay. Hvad gjorde det? Jeg fik water breathing og alt muligt. Okay, så den giver altså lidt ekstra effekter. Okay, spændende, spændende. Okay, det er sjovt. Den er god til, hvis du skal være under havet. Mm, der er også noget herinde fest. What? Der er mange gode arrows. Okay, der er vildt gode pil. Okay, du har faktisk fået sindssygt gode ting af at bare lige hurtigt smutte herind i den her kæmpe labyrint. Ej, burde man kigge videre? Eller jeg føler mig også virkelig klar nu. Nu har jeg fået endnu en. Du blev taget. Pas på. Halvhjert. Skal jeg sindssygt meget? Jamen, det her armor her endda. Okay. Jeg skulle. Ud herfra, det er så fair. Okay. Nej, det var det helt vildt. Det var sådan nogle damage 2 pile. Jamen, så er det jo på tide. Er du klar, bedst? Så vil jeg simpelthen spawn bossen af dem alle. Er du klar? Ja, jeg er så klar. Jeg drikker min sidste speed potion. Okay, vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1, og sådan der. Vent, hvad? Ikke jeg igen. Hans små venner er her simpelthen også. Og der kommer ting ned fra himlen. Jeg skal have fire resistance, så nu spiser jeg lige sådan en cool apple der. Smart ting. Hans små håndlanger kommer simpelthen efter dig. Jeg tror, jeg får den sidste her. Sidste? Kommer flere fest. Der kommer mange, mange flere. Prøv lige at se, hvor mange der tonser rundt. Det var for sindssygt. What? Hvad var det der for et svær? Han havde ingen chance. Men jeg må ærligt erkende, at du simpelthen har vundet over mig, fest. Så kom med. Kom med her. Er du klar, fest, til at komme ud? Jeg er så klar. Og jeg har min flinten stivet med. Så er jeg bare klar til at tænde den portal. Det er perfekt. Så vi siger simpelthen port åben til festaben. Sådan der. Nu er det bare at finde nederportalen. Fordi du er ikke helt færdig. Du skal stadigvæk finde portalen i den her labyrint. Måske er den nærheden. Måske er den lang væk. Jeg skal passe på med de der pile der, at der ikke er flere af dem. Det er rigtigt. Det var virkelig ondt. Du skal være meget opmærksom. Ja, jeg kan godt mærke det. Ja. Jeg skal bare have ud herfra virkelig snart. Det ligner også bare lidt en blindgyde den her vej her. Er der noget den her vej? Måske er der. Måske. Lige ned igen, sådan. Jeg synes lige, jeg kan høre en portal i nærheden. Ja. Hvorhen? Den er lige her, Jacob. Den er lige der. Der er kommer nu. Der er også monstre lige i røven på dig. Væk med. Okay, du har fundet nederportalen. Jeg skal væk nu. Det var rigtig hyggeligt at være med i din labyrint, men jeg synes det må jeg simpelthen betyde, at du vandt fest. Jeg får dig næste gang. Jeg kan være der! Jeg fangede Shadys i en 2D-verden med kun én udvej.
kan finde beacon og slippe ud, eller bliver han fanget i min 2D-verden for evigt. Shadis? Jonno, du er ikke lige i serveren. Kom nu, vi skal til at optage. Kom nu ind, Shadis. Okay, jeg kommer ind nu. Sådan der. Men, Jacob, hvad er det her? Hvad? Shadis, jeg har fanget dig i en 2D-Minecraft-verden. Og, Hvad? Du er fanget lige nu, og du skal prøve at slippe fri for den her 2D-verden, og du har kun én måde at slippe fri. Hvordan det? Og det er at finde min hemmelige base med en beacon. Og indtil da, så er du fanget i min 2D-verden. Okay, Jacob, hvordan får jeg mad herinde i den her 2D-verden? Og hvordan skal jeg overhovedet kunne klare Minecraft? Der er jo ikke noget, altså der er ingen input-tale eller noget af det. Det ved man ikke. Måske er der... Ja, godt spørgsmål. Jeg tror ikke, der er nogen, Jacob. Altså, jeg kan se et får herovre, men hvad vil du ellers gøre for mad, Shady? Altså, nu er du jo creative, ikke? Du kunne bare give mig noget mad. Ah, okay. Tror du, det bliver så nemt for dig? Umuligt, altså, Shady. Det kunne være lidt fedt, hvis det var så nemt, faktisk. Ja, du kan godt tro om. Hvis dem du her, slipper fri for dem her... Jep, nej! Du er fanget. Vent lidt, Jacob. Det giver mig armor. Jeg kan ikke bevæge mig! Ja. Jeg kan stadig Hvis du slipper fri for dem der, så kan vi godt sige, at du får 10 stykker brød. Du er fri for dem. Du er totalt fanget med ræb. Ja, det vil jeg. Jeg bevæger mig også langsomt nedad på det sted. Det er godt nok uheldigt. Nej, jeg blev kicket fra din server, Jacob. Hvordan vil du nogensinde slippe fri for de der ræb? Altså, der er 10 brød. Nej. Jacob? Ja? Jeg tog det af. Ej. Det må jo simpelthen betyde, at du får 10 stykker brød. Værsgo, Shady. Værsgo. Okay, nu bliver jeg jo allerede rig her. Er der noget i den anden side? Kan vi finde en village eller andet? Det ville jo være genialt. Det ville være genialt, men jeg tror, du skal lede længe. Er der ikke nogen village? Jo. Lige på den anden side af træet. Jacob? Ja, hvad så, Shady? Jeg synes lidt, verden den stopper heromme. Nej. Pjat. Shady, det bliver overhovedet ikke nemt for dig, fordi udover ræbene, så er altså tilføjet en masse andre ting. Men hvad sagde du? Hvordan er din base lavet? Den er rimelig godt beskyttet. Ja, det vil jeg alligevel sige. Rimelig godt beskyttet? Altså, ja. Hvad snakker vi? Snakker vi sådan cobblestone, eller snakker vi træ? Du blev lige taget i en af mine traps, Shady. Hvor er jeg henne? Du er bare faldet igennem. Oh my god, Jacob, du snyder! Jeg tror aldrig, du finder min hemmelige base. Jeg skal nok finde din hemmelige base, det kan jeg godt love dig for. Det vil virkelig ikke være særlig godt på ting. Ej... Tænk, hvis lige røg 2 stykker jern, så kan du ikke lave en pickaxe længere. Ej, hvor ærgerligt, Chase. Jacob, nej, du skal ikke fjerne mine muligheder for at lave pickaxes. Jacob, du skal ikke gøre det her svært for mig. Du skal jo faktisk hjælpe mig med at finde din base. Ja, jeg har lige fjernet 2 af dem. Sådan der. Men altså, Shadis, hvad har du fået skaffet nogle tools, eller hvordan står det til? Altså, jeg har en stenøkse og en stenpickaxe. Ja. Der var jern, Jacob. Ej, så må du hellere tilbage og få det varmet. Ja. Hvorfor er der trold? Ja, der er simpelthen en villager-trold. Prøv lige at se hans tænder. Hvad er det for noget brød, du har givet mig? Det er falsk brød. Du er blevet totalt snart. What? Det var meget uheldigt. Giv mig noget ordentligt mad. Oh my god. Okay, for 2 stykker jern, så kan vi godt sige det. Ja. Oh my god. Skynd dig. Jeg er ved at dø, Jacob. Nå. Ej, hvor ærgerligt. Giv mig en hel stack. Ej, sådan der måske. Ej. Er det nu fake igen? Ej. Det er det heldigvis ikke. Vi laver ikke de samme tricks her 2 gange. Det er helt sikkert. Hvad så, blev du low, eller hvad? Det var da ikke så svært, Jacob. Det klarer du meget nemt. Ej, hvor irriterende. Hvorfor virker min crafting table ikke? Hvorfor er alt min mad forsvundet igen? Du har givet mig et fake crafting table. Har du udskiftet mit crafting table? Ej, det kunne jeg ikke finde på, Shadis. Det kunne jeg alligevel ikke. Jacob! Der er jern! Eller? Ja? Nej, hvad laver du? Arh, det mænder, kan du godt drømme, det der. Jeg så okay, dem kunne du... Nå? Du har spawnet flere trolde! Nej. Han er jo totalt flink. Okay. Han skader rigtig meget. Han må gerne... Kan du se, hvor flink han er? Shadis, nu... Nu må du lige... Lige tage sammen her. Hvorfor er det så meget liv? Nej, du skal ikke. Ej, du er sådan en ghost block. Okay. Shadis. Oh my god. Hvorfor skader jeg ingenting? Den der trold er mega stærk. Jeg fik den. Fik du den smadret, eller hvad? Ej, det gjorde du måske ikke. Jeg dræbte trolden. Sådan, Shadis.
Hvorfor spawner du også trold, Jacob? Ja. Og hvad er det her? Totalt dårlig stil af mig. Det er ingenting, Shady. Der er ingenting. Mining fatigue. Ej, hvad? Hvor lang tid har du fået det? Alt for lang tid, Jacob. Alt for lang tid? Nej! Nej, har du lige fanget dig selv. Nu er jeg Nej, stuck. Hvor er det pinligt. Du er nødt til at hjælpe mig ud, Jacob. Vi kæmper lidt flere mobs, hvis du skulle sætte dem. Det håber jeg ikke, du gør. Det må du meget gerne være med, faktisk. Hvad var det, du satte der, Jacob? Jeg har ikke sat noget. Jeg så det, du satte noget. Jeg satte ingenting. Der er diamant! Åh, hvad sindssygt, du allerede fundet diamant. Trap diamond dog. Pranked. Du troede hvad? Lige... Du troede lige, du fik diamanter. Umuligt. Du så irriterer det, Jacob. Hvorfor trapper du mig hele tiden, eller laver pranks på mig? Det må du meget gerne være med, faktisk. Det kan jeg det kunne jeg ikke finde på, Shadis. Det har du da gjort mega mange gange indtil videre. Nå? Ja, den der hopper jeg så ikke på, Jacob. Gør du ikke det? Oh, det gør jeg ikke, nej. Øv, jeg håbede lige. Rotte mand. Wow. Wow. Hvad? Wow. Wow. Hold da op. Okay, han er ret vild, ham der. Shadis, hvad? Okay, Shadis. Jeg er ret vild. Hvis du nakker den der, så får du et rimelig sejt svær. Yep. Kan du det? Okay, jeg nakker den. Åh, mander. Okay, jeg tror, du klarer det ret hurtigt. Okay. Jeg det tænker, giver mig hunger. Okay, du kan vælge imellem to, Shady. Skal du have et rødt crimson svær eller et vandsvær? Et blåt eller rødt? Hvad vælger du? Det ved du godt, hvad jeg vælger. Jeg vælger selvfølgelig det røde, fordi det er jo meget pænere. Ja, værsgo, Shadis. Får du blå, det er selvfølgelig den pæneste. Jamen, jeg vil gerne vælge det blå, Jacob. Ja, du har også fået det blå. Det var godt valgt. Hvad vil I nede i kommentarfeltet have valgt? Det røde eller blå svær? Skriv det allerede nu nede i kommentarfeltet. Klart det røde. Ej, hvad? Ej. Diamanter. Nej. Ikke allerede. Det var rigtig diamanter. Ej, nej. Altså, jeg kan se, verden stopper lige herude. Det er jo nødvendigt, du bygger det ud. Tættes det lige før, du får det lidt fornemt. Lidt fornemt, hvad? Ej, det kunne være, at det lige pludselig... hvad kan vi finde på? Lige... Jeg tror, hvis vi har fundet en gut, der måske lige var lidt interesseret i en bitte slåsklam. Okay, Shadis, hvis du klarer den her, så får du en del af noget vanvittigt armor. Ja. Tror du, at du kan klare den her? Den hedder en Bound Creeper. Yep. Ej, han sender små mænd. Det er en creeper. Den springer. Okay. Han sprang sig selv i luften. Jacob, jeg fik ham. Nej. Det passer ikke helt. Nej. Nej! Jeg redder mig selv, Jacob. Okay, det er i orden. What? Han har de små mænd efter sig. Okay, han er rigtig vild, ham der. Hvorfor er han så god? Hvad? What? Sådan. Pas på, de små mænd. Du springer i luften. Nej. Jeg overlevede. Okay. Jeg tænker, du skal have noget mega lækkert armor, så... Det tænker jeg godt nok også, jeg skal. Det er fortjent efter det der. Hvad kunne Shady få? Jeg tænker, du kan få noget Deep Slate armor. Ja. Værsgo, Shady. Deep Slate armor? Du ser sej ud. What? Det er lige, hvad der skal ske, faktisk. Vent lidt. Hvad så? Ja! Hallo! Min crafting table! Jeg så, da du skiftede den ud! Ja. Og smadrede du lige diamanterne? Ej, Shadis. Det kunne jeg ikke finde på. Jeg skal bruge de diamanter. Hvad så? Det er jo genialt det her, hvis jeg lige kan få noget flint her. Boom. Hvad skal du bruge flint til? Det forstår jeg ikke. Hvad skal du bruge det der til? Nå, ikke... Jacob! Lad være! Det forstår jeg ikke, Shadis. Hvad skal du bruge den der til? Det giver jo ingen mening. Har du hørt om lavamonstret? Hold op. Skal du have noget ordentligt mad? Er det det, du siger? Du er bare dårlig, Shadis. Altså, har i det mindste kan man da sige, at jeg fik lov til at brænde mit jern nu, Jacob. Fordi prøv lige at se. Nej! Jeg fandt det! Jeg er lavet ind. Jeg overlever, Jacob. Har du dine ting stadig? Nej. Ting. Genial. Nej. Så skal du ned til monsteret. Det er over i den anden ende. Det er i den anden ende, Shadis. Ja, og du skal ned til monsteret. Han er over i den anden ende. Ja, men jeg er ikke helt dum. Jeg kan godt se, at der er en trap lige her. Så den...
hopper vi lige udenom her. Bum. Ej. Det er overhovedet ikke. Okay, det er her. Yes, så gør vi det sådan der. Oh, der, jeg fik den. Let's go. Hvad smed den? Den dropper netherboard. Jeg bliver rig, Jacob. Ved du hvad, jeg har fået fat i sådan en stav her. Hvad gør den, Jacob? Den gør alt muligt sejt, Chetis. Det kan jeg godt love dig for. Det må du gerne lige pakke væk igen, faktisk. Den har du nogensinde... Hvad er det der for noget, du har sat bag mig? Set en poison vand? Nej! Nej, det har jeg ikke, og jeg kan heller ikke tænke mig at se det, faktisk. Det må du meget gerne fjerne fra mig. Hvad gør den her, mand? Nej, det behøver du ikke tjekke. Du behøver ikke tjekke den, Jacob. Luft. Hvad gør den? Du skal ikke tjekke den. Der er ingen ensomme, hvad den her gør, faktisk. Nej, det er bare lade være med at prøve den. Ja. Hvor er du på vej hen, Shady? Der var diamanter! Ej, oh God, det var overhovedet ikke særlig godt. Hvorfor skal, skal du den der vej, Shady? Det forstår jeg ikke. Bedrock. Hvad? Hvad kan der være bag Bedrock? Kan man min opad, eller hvad? Ja, det kan du vel sagtens. Hvad gør du så, Shady? Yes, sådan her, så overlede vi. Diamanter. Genialt! Men du har jo allerede nok. Men det er også obsidian. Hvad kan du bruge obsidian til? Åh nej. Chetis, kan du så stoppe? Der var lige min, den her. Nej. Rotte menneskerne. Rotterne kan det her. Kom så, rotte. Ho! Kom så. Åh nej. Hvad kan vi finde på? Hvad har du i kisten? Der er ikke noget i din kiste, Jacob. Nej. Har du snydt mig? Ja, det er kun den kiste, der er dernede. Du kan lige så godt bare vende om, Chetis. Det synes jeg. Spørg, du skal vende om lige nu. Det er dræber. Åh nej. Dræber rundt. Åh nej. Mander. Jeg fik den skørs. Er det dit beacon, Jacob? Nej, det er ikke min beacon. Nej. Overhovedet ikke. Hvad er det der for et monster? Krotte ven. Kom så. Åh nej. Okay, hvad kan jeg gøre? Kan vi tage nogle flere? Sådan der. Ja. Okay. Chetis. Okay. Vi kan lave en deal. Du kan få det bedste item i hele spillet. Hvad er det for et item, Jacob? Hvis du klarer den sidste boss. Jamen, først så kunne jeg godt lige tænke mig at mine din base her. Nej, Chetis. Det er fordi, jeg mangler faktisk... Nej, giv mig lige noget obsidian der. Altså, det skal jeg bruge. Hvad? Hvad skal du bruge det til? Ja, det kan du godt at vide, hva'? Kom så, Rotteven. Kom så, Rotteven. Ja. Du kan ikke dræbe mig. Skyd ham. Jacob, du får mig ikke dræbt. Hvad er du i gang med? Jeg forstår det ikke. Ikke noget. Overhovedet ikke noget, Jacob. Du stikker ikke af. Er du i gang med at lave en netherportal? Er du det, du siger? Hvordan skulle jeg kunne lave en netherportal? Hvad snakker du om? Du har en flint, som du skaffede tidligere. Du prøver at stikke af. Jeg kan mærke det hjem. Jeg prøver ikke at stikke af. Hvorfor skulle jeg stikke af, Jacob? Altså, du har været så venlig mod mig. Okay, jeg tror måske, jeg går ned og dræber din rotteven. Den er død. Ja. Jeg tager det beacon nu, Jacob. Nej. Så kan du lære det. Chetis, sidste udfordring. Du kan få det bedste item i hele spillet. Lige nu her, hvis du besejrer den sidste... Den sidste boss. Hey. Jeg kan godt se, hvad du prøver på. Det er lige før, der smadrer, Jacob. Nej. Hvad vil du gøre nu, Jacob? Jeg er tabt. Jeg er ude. Du er tabt. Nej. Vi ses. Du må ikke. Nej. Jacob, hvorfor du sat mig herhen? Denne gang fanget er Shadys på en chunk. Kan han finde beacon og slippe fri? Eller bliver han fanget på min chunk for altid? Shadys, kom lige ud. Kom ud, Shadys. Hvad? Hvad? Shadys, du er fanget i en chunk. Eller på en chunk lige nu. Jacob, hvorfor du sat mig herhen? Shady, du har en måde at slippe fri. Eller at komme tilbage til den normale verden. Og det er ved at finde min gemte beacon, som jeg har lagt et eller andet sted på den her ene chunk. Og du finder den aldrig. Hvad er der med dig og de beacons? Altså, du gjorde også sidste gang, hvor du trappede mig ind i sådan en gang en linje nærmest. Og så bedte du mig bare om at finde de beacon. Hvad er der med dig gemme beacons? Du har ingen chance for at slippe fri den her gang. Jeg har lært af mine fejl, Shadys. Du kommer aldrig til at finde den. Men altså, Jacob. Jeg går i gang med at hugge noget træ, så. Har du noget mad i det mindste, jeg kan få? Altså, der er intet mad overhovedet her. Okay. Vil du gerne have noget mad? Jamen, altså, det vil jo kræve, at du klarer en opgave, Shady. Opgave?
Ja, jeg vil crafte et svær lige nu. Fordi at lige bagved dig, der er der simpelthen tre zombier, der går efter dig. Okay. Og hvis du får dem ud, så kan du godt få lidt mad. Bare en lille smule. Nej, okay, der er ikke noget bag mig, vel? Okay, det ved jeg ikke. Jeg kan godt få dem. Yes, okay, det var også en nem opgave. Det er okay. Ej, jeg ved ikke, om jeg synes, det var nemt ligefrem. Altså, det var meget nemt. Svært, det der. Værsgo, Shady. Lidt brød til maven. Åh, tak skal du have, Jacob. Sådan der. Lækkert. Mm. Jacob! Hvad så, Shady? Har du nu gjort det igen? Nå. Det her brød. Du har givet mig det forkert. Jeg skal ikke have det der brød. Nå, nej. Okay. Okay, så tag det der. Det er jorden. Det er jorden. Selv mit rotten fisk giver bedre. Nå, sådan der. Okay, så har du da fået lidt mad. Ja. Det er meget lækkert. Jeg skal måske skaffe nogle stone tools, tror jeg. Men det her, det er altså kun starten, Shady. Jeg har en masse planlagt. Jeg kommer til at gøre det virkelig, virkelig svært for dig. Det kan jeg godt love dig. Nej, du skal ikke gøre det svært for mig. Nej. Der er kun den her ene chunk, Shady. Og du skal finde beaconen på den her chunk. Okay, jeg fandt allerede lava. Ah, det var da meget heldigt, Shadys. Ja, så kan jeg lave noget på taler og slippe væk. Ja, det er nemlig helt rigtigt. Hvis jeg bare lige havde noget... Men hvad er det, du... Nej, Jacob! Okay. Nej! Okay, du panikkede lige totalt meget der. Hvor er du på vej hen? Jeg troede, at det jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen. Altså, jeg begynder bare at grave nedad, men jeg ved ikke, hvor jeg skal hen af. Men altså, altså, du kunne jo udnytte, at du faktisk kunne se ned her. Men du, alligevel så vælger du at mine ned i midten af det hele. Så jeg kan faktisk mine lige ned. Det kan du jo egentlig. Men Shady, det er jo ikke sådan helt smart, er det det? Og min lige ned, det vil jeg aldrig gøre. Det er jo mega farligt. Jeg kan farligt. Se, hvad der er. Jacob. Altså, jeg ved jo, der ikke er lava. Tror du i hvert fald? Der kan jo ske alt muligt. Jacob? Ja? Jeg føler lidt, der blev placeret noget lava der. Nej. Det gjorde der ikke, Shady. Jeg gør lige sådan se, der her, kunne også være noget lava der. Eller lige noget lava lige der. Stop. Jacob, nej. Ja? Okay, jeg tror bare, jeg holder mig til min anden strategi med at mine herinde, ikke? Tror du ikke, det er lidt bedre? Altså, Jacob, har du ikke noget armor, eller en bedre pickaxe, eller et eller andet, så jeg kan komme ned af? Okay, vil du gerne have en bedre pickaxe? Jeg kunne bare godt tænke mig en bedre pickaxe. Okay, jamen fair nok. Jamen, hvad vil du... Okay, hvad kan vi finde på? Shady, prøv at se her, hvad hvis du tager det her, og lige højreklikker med den der? Ja? Hvorfor? Så kan du få endnu en pickaxe. Jacob! Sådan der! Okay, jeg skal have min pickaxe. Jeg fangede dig. Se, var det ikke også det, du brugte sidst? Jo, det var det faktisk. Åh, mand, jeg... Skal ikke prank med det samme, Jacob? Jeg troede ikke, du kunne huske det. Øv. Okay, Shady, altså... du får to valgmuligheder nu. Du kan enten få en blå pickaxe, eller en rød pickaxe. Eller den er sådan en lille. Den røde, ja. Lille. Ja, du har ikke lært af din fejl. Værsgo, Shady, du får en blå. Nej! Blå er selvfølgelig den bedste. Du skal altid vælge blå, Shady. Oh my god. Ja. Nej, den røde er meget pænere jo. Hvad for en havde I valgt? Det kunne jo være, at der lige pludselig... lad os sige, der spawnede en rotte bag ved ham. Det ville være meget uheldigt, ville det ikke? Sådan lige så... der for eksempel. Jacob? Altså, den har en crossbow, nej. Shady. Jeg vil ikke... Nej. Hvad var det, jeg fik? Hvad fik en du? En rottehale. Det var lækkert, hva'? Hvad har du fået hunger, eller hvad? Hvad har du fået for en effekt? Ja, jeg har fået hunger-effekt. Og det er faktisk det værste, jeg kunne få, når jeg ikke har særlig meget mad. Det er godt nok uheldigt. Giv mig det der falske brød. Altså, det er også bare mega tavligt, Jacob. Men Shady, jeg vil virkelig skaffe noget iron meget, meget hurtigt, fordi at det er om fem minutter, Shady. Så skal du kæmpe imod en boss, som er rimelig stærk. Så jeg vil i den grad skaffe noget iron gear. Altså, jamen, jeg vil bare sige, der har været en masse egen længere orb, som man kunne se, men det har du ikke set. Nej, jeg har kun set kover. Hvad? Har du noget jern? Der er noget rimelig langt orb, men det har du i hvert fald ikke set. Come altså, on. Prøv lige at se, hvor god den blå pickaxe er. Altså, igen, det er jo bare den bedste pickaxe. Nej, shit. Nej. Altså, hvad hvis det var bedre? Men det er den ikke, Shady. Men Jacob, de var ikke så svære, de der zombier jo. Altså... Nå. Jeg er jo bare god til PvP. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så hvis at, der for eksempel lige spawnede tre mere zombier, så ville du også sagtens kunne tage dem ud jo. Altså, intet der, vel? Ja, nej, det er nemt nok. Se. Ja. Bum. Ja. Sådan der. Selvfølgelig. Og den sidste. Bum. Værsgo. Ja. Jacob! Nej, du skal ikke få den ned til mig. Det er jo nej! Ej, det var uheldigt. Oh, du skal ikke ned til mig. Altså, færdig, du spawner zombier, men de skal ikke herhen. Nå, okay, de skal ikke hen til dig. Nej.
Noteret. Det er godt, de bare gør den anden vej. Ja, hvad skete der lige for det? Hvorfor gik den modsat? Det var godt nok meget mærkeligt. Hvad laver du, Shane? Det var ikke noget, Jacob. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Nå. Hej, Shady. Hej, Jacob. Jeg er lige ved at brænde. Jacob! Hvad er der, Shady? Hvad er det, det fik jeg. Jeg har mistet min ovn. Nej, din ovn er lige der. Det er jo den fake ovn, er det ikke? Nej. Det er da en rigtig ovn. Hvad mener du? Jeg ender med at dø til det her. Den hedder Hot Furnace. Det er overhovedet ikke en rigtig ovn. En ovn skal da være varm, ellers kan du da ikke brænde noget. Ja, men det var derfor, jeg lagde kul i den, Jacob. Nå, okay. Giver god mening. Ja, yes, sådan der. Nu lader vi den stå. Ja, så kan du brænde den videre. Hvorfor er der noget usynligt her, Jacob? Der er der ingenting. Ej, kan du smadre luft? Ej, hvor vildt. Jacob, hvad er det for noget, det der? Det kender jeg ikke noget til. Hvad? Jeg tror lige, vi gør sådan her. Og så begynder jeg bare lige hurtigt at brænde en masse jern her. Ja. Nej, hvor lækkert. Okay, hvad tror du, jeg skal lave? Skal det være sådan en armor, eller skal det være svær? Det du har taget alt hjertet! Jacob! Jeg har ikke taget noget. Er du klar til næste udfordring? Fordi at længere nede i en grotte, er der simpelthen en mutant ulv, du skal dræbe. En mutant ulv? Hvad? Ja. Lige okay, nede Jacob, under dig. Svær? Nej. Hva? Det kunne du have craftet. Du havde jo jern. Hvor er det jern blevet af? Du kan få et bedre svær, når du har dræbt den her ulv. Jeg har bukser jo. Du er faktisk i modsatte ende lige nu. Men den er det, lige hernede. Det kan jeg ikke over. Så nu graver jeg bare stille ulv ned. Du kan få et godt svær, når du besejrer den. Ja. Okay, Jacob. Du har også et skjold. Ja, eller det var hvad? Det, jeg lavede. det er smart. Det er smart. Okay. Har du noget lava, jeg må få i en spand? Har du lavet en spand, eller hvad? Nej. Nej, men jeg kan godt bruge noget lava. Altså, jeg kan godt give dig lava. Vil du gerne have lava? Nej, ikke på den måde. Okay. Nej. Sådan fungerer det ikke. Okay, hvordan dræber jeg den her? Ja. Hvordan er det, den ser ud? Jamen, det er en mutant ulv. Okay. Den er lynhurtig. Hvorfor kan den nå mig? What? Den er vanvittig, Shady. Yes! Det mener du ikke? Jeg fik den over. Yes! Den er jo alt for hurtig. Okay. Du får igen en valgmulighed, Shady. Du kan enten få en amethyst hammer. Ja. Eller en emerald hammer. Hvad for en tror du, der er bedst af de her to? En amethyst eller en emerald hammer? Emerald. Emerald får du så, simpelthen. Ja. Og det var faktisk den bedste. Dammit. Det er vildt. Det slår mega langsomt til gengæld. Så det er ikke så godt. Men Shady, du kan ikke have det så nemt. Så måske spawner der lige pludselig en kæmpe boss bag ved dig, som jeg vil gemme mig for. Oh my god. Den har nemlig små minions, der springer. Og jeg ved ikke, hvordan du vil tage den ud. Prøv lige at se. Jeg kan komme herned, Jacob. Shit. Det er ikke særlig godt. Skader den ikke? Hvad laver den? Nej. Den er jo vanvittig, Shady. Den er jeg føler ikke for at kæmpe mod den der. Okay, jeg tror lige hurtigt, vi laver noget smart her. Der er sådan nogle små mænd. Hvis jeg bare lige græder mig op her. Jeg ville passe på, hvis jeg var dig. Okay. Er den på vej herhen, eller hvad? Nej, men den spawner en masse af sine små venner. Okay, jamen det er fint nok, det må den gerne. Okay, det klarer du fint, eller hvad? Ja, jeg har en vild strategi. Ja. Du bare lige se her. Ja, jeg ser. Okay, jeg tror ikke, de kunne gå op her. What, der er mange af dem. Det er helt vildt. Okay, de springer også hinanden. Okay, sæt op. Hvordan vil du klare det her? Den er svær. Ja, kom du bare nu kommer han. Men han kan slå dig. Ja. Han har noget af en højre arm. Det må man give ham. Oh my god. Jacob, jeg mister liv, og jeg har næsten ikke mere mad. Det er overhovedet ikke særlig godt. Hvad synes du, vi skal gøre ved det, Shady? At jeg du ikke synes, har særlig mad? Jeg fik ham. Nej. Okay. Du kan godt få noget mad, Shady. Det kan du godt. Ja, tak. Der giver vi... Hvad? Giver du ikke falskbrød? Så bliver jeg sur, Jacob. Vi kan give dig lidt af dem her, og så lidt normalbrød. Yep.
Okay, har jeg lyst til at spise de blå? Det ved jeg ikke. Tør du at spise blå brød? Det ved jeg ikke helt. Hvorfor er du blokeret for her? Ja, han skulle jo ikke falde ud over. Oh my god. Det skulle jo ikke være nemt for dig. Nej, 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 jeg snyder aldrig, Shady. Oh, hvor er du på vej hen? Jeg skal ned af. Du sagde, at jeg var 100 blocks nede. Det er rigtigt. Sådan der. Jeg skal bare hurtigt ned af. Okay. Hvor er det henne? Ja, hvor er det henne? Altså, igen, du... Det er vildt nok, du bare tør min sådan lige ned. Det vil jeg også give dig. Du, du skal ikke prøve at sætte lave på mig. Nej, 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 nej. Nej. Nej, nej. Okay, okay, okay. Oh my god. Hvad skal Shady? Oh my god, oh my god. Jeg kan ikke engang se dig nu. Hvor er du henne? Vent lige. Der er jo iron hernede. Det er genialt. Ja. Ej, hvor cool. Sådan men, der. Shady, der er jo diamanter herovre. Det skal jeg over til. Hvad er det? Hvad er det, Shady? Hey, du har lige set 12 minutter af den her video, men stadig ikke trykket subscribe. Skynd dig ned og tryk subscribe i dag, så du ikke misser endnu en video. Ved du hvad, Jacob, der er noget... Er du ved at spawn, Morten? Nej, altså, hvis jeg vil have nogle diamanter, så skal man jo også kæmpe for det, Shady. Og der er altså lidt en udfordring for dig for at få nogle diamanter hernede. Der er simpelthen klar til at spawn en warden hernede. Hvis du Jacob, vil have de her diamanter... Jacob, hvis jeg dør. Det må du jo finde ud af. Nej, det er virkelig ikke særlig smart. Jo, det er da mega smart. Altså, du kan jo få diamanter og alt muligt. Der er også en spawner hernede. Jeg kan ikke klare Warden! Er du klar over Warden? Den er svær end Enderdragon! Nej. Oj! Du kan jo altså, der er jo alt muligt lækkert hernede. Vent lige, hvad er det her for noget? Måske kunne du få, lad os sige, nogle vanvittige sko, hvis at du faktisk klarer Warden. Sådan nogle lille sko her, prøv lige at se. Det kan man da i hvert fald. Jeg tror du var Shady. Har du gjort det før? Ja, selvfølgelig. Det tror jeg ikke på. Hvor Warden? Hvad er det her for en lyd? Okay. Jeg ved ikke. Måske kan du... Jeg er genial! Du kan ikke spawn, Jacob! Kan den ikke det? Nej! Heller ikke, hvis der tilfældigvis er flere af dem. Stop. Hold op. hvad hvis vi lige tog flere af dem her? Kommer den ikke? Måske kan den ikke komme frem. Jeg skal gøre det 3 gange. Måske gør den ikke. Det kommer til at spawn. Spawner Warden der? Nej. Den er der! Nej! Den er der, Shady! Hvad? Warden er spawnet. Nej. Den er lynhurtig, Shady. Jeg tror, den er meget, meget sværere end noget andet, du har dræbt. Hvis du får den, ved du hvad, der kan ikke spawn noget nyt efter den. Jeg har smadret alle. Nej! Ved du hvad, du kan få en bue. Lige her. Du kan ikke skyde den med bue. Kan man ikke skyde den med bue? Er du sikker på det? Jo, det tror jeg måske godt, du kan. Måske. Okay, ved du hvad? Så derudover, så kan du få de her 2 stykker. Og du kan få resten af armoret efterfølgende, hvis du besejrer den. Den skyder nok meget snart, og så jeg vil passe rimelig meget på. Første skud. Okay. Okay. Han er rigtig sur på dig, Shady. Rigtig, rigtig sur. Ej, det ser faktisk ret cool ud i dit armer. Den skød en stråle efter dig. Den skadede mig næsten ingenting, faktisk. Det er gør ret genialt. Okay, det skadede mig 2,5 hjerte. Hvor er du henne, Shady? Jeg kan ikke se noget, Jacob. Jeg kan ikke se noget, og jeg har mistet næsten halvdelen af mit liv. Jeg har mistet halvdelen af mit liv. Nej. Hvorfor går du derud? Jamen, Jacob, den skyder mig jo. Jeg mister lige. Du får 3 notch apples. Er det nok til, at du kan besejre den her? Jeg vil virkelig passe på, fordi du har virkelig flået ud over mappet alle gange. Den er lige der. Men kan du ikke bare slå den? Jo, men er du klar over, hvor mange gange jeg skal slå den her for at dræbe den? Ja, det glæder mig til at se. Altså, den er jo rimelig stærk, din hammer der. Ja, men ikke stærk nok. Er den ikke? Nej, er du klar over, der skal 4 mennesker med de bedste champions 5 svær til at dræbe den her? Jamen, jeg troede, du var så god, Shady, at du sagtens kunne tage den ud. Men det kan jeg ikke. Hvad hvis at jeg lige gav et par slag også med en endnu bedre hammer end din? Kan du ikke? Nej. Okay, jeg prøver at skyde den nu. Jamen, oh my god. Shady, altså det var dig, der tog valg at gå over til diamanterne. Dem har du så nu fået, fordi du klarede dem. Altså, yes.
det var faktisk okay. Altså, udover at du lige fik rimelig meget hjælp, så kan folk nede i kommentarfeltet lige vurdere det fra 1 til 10. Hvordan klarede Shady den her? Jeg synes, jeg gjorde det meget godt i forhold til, at det er det Warden, som altså er næsten umuligt at dræbe. Du kan få en 3 af Shady. 3 ud af 10. Ja. Vidste du godt, at jeg har startet en Fortnite-kanal op? Tjek den ud nede i beskrivelsen. Vi er næsten oppe på 1000 følgere, så skynd dig ned og abonner. Ja, ja, nej, 3 nej, ud af 10. Ja, det var en 10 ud af 10, det der, Jacob. Mindst. Var det en 10 ud af 10? Mindst. Shady, du er på vej ned til et farligt, farligt sted lige nu. Er du godt klar over det? Jacob? Ja? Er det en... Oh my god! Jeg er tilbage. Hvis jeg plukker mig herover, ikke? Ja. Der. Så kommer du over til nogle marker. Fint nok. Ja. Du har jo selvfølgelig en bue. Okay. Yes, jeg er genial. Prøv lige at se det her. Du er mega genial. Ja. Nej, du skal ikke se... Det er den stærke, Shady. Det er den stærke. Man kan ikke skyde ham. Det er på grund af hans skjold. Pas på. Ej, du burde kunne overleve den med dine sindssyge golden apples. Altså, det burde faktisk intet problem være for dig. Du tager engang en skade. Der. Han er jo mega dårlig. Nå, er det så nemt? Hvad med ham der? Det er bare ulven. Og hvad? Og den skader heller ingenting. Nej, Shady. Hvad hvis at der lige pludselig bare sådan en? Hvad det? Okay. Netherman. The one who fell. Han er usynlig. Okay, han er der. Jeg ser ham. Ej, Shady. Så er det der. Okay. Hans små venner er der. Stadig. Klarer den? Ja. Ej, hvad er det her? Oh my god. Nej, den kan ikke spawn. Nej. Yes. Nej. Yeah. Jakob, hvor er jeg henne? Jeg fangede festaben i en illusion. Kan han slippe fri, eller bliver han fanget i min illusion for evigt? Jakob, hvor er jeg henne? Du er fanget i min illusion lige nu. Illusion? Jeg er oppe i luften, Jakob. Hvad er det for noget? Altså, fra en bestemt vinkel af, så ligner det noget helt andet. Og du er fanget her. Og der er én udvej. Og den skal du finde ud af. Det er... Udvej? Nå, det er da nemt. Det er da lige her. Nej. Fisk. Jacob, du kan flyve og alt muligt. Yep, jeg har fanget dig. Jeg løber rundt i kreativ, og jeg skal gøre det rigtig, rigtig svært for dig i dag. Du har en portal herover, og den skal du på en eller anden måde få tændt og komme væk. Og hvis du ikke gør det, så er du fanget herinde for altid, fest. For altid? Det var bare frihedsportalen herover. Der kan jeg da sagtens gå over. Ja, det kan du da sagtens. Jakob, hvorfor du glæder en bro over til frihedsbetalingen? Ja, det skal jo ikke være nemt for dig, fest. Jeg vil i hvert fald skaffe nogle ting, fordi det her, det kommer til at være svært for dig, fest. Jeg har en masse ting forberedt. Jeg kan godt fornemme det. Så jeg er simpelthen bare fanget her. Er der nogen grund til, at jeg lige præcis skulle fanges? Jeg har været fængslet i så mange af dine fængsler igennem tiden, så det her, det er lidt af en hævn. Ja. Du skal også rigtig nok... Det må du tage. Der er en kiste der. Okay. Den er låst, fest. Hvorfor har du sat låst på kisten? Du skal faktisk klare en udfordring for at få adgang til den kiste, men det er måske ikke lige det første, du skal gøre. Jeg vil foretrække at få lidt tools og lidt af hvert. Der er lidt mad. Okay, jamen det er rigtig nok. Jeg skal have en masse blocks, jeg kan over til portalen, det er helt sikkert. Er det bare det, du skal med det samme bare over til portalen og se, om der er et eller andet godt. Men den ser jo ikke færdig ud, fest. Du kan jo ikke bare komme igennem. Der plejer at være en portal. Eller jeg ved, en kiste, hvis nogen portaler der. Og der er jern dernede. Der er jern. Ja, jeg kan godt se, der er lidt overs i kanten her. Men der er nemlig jern. Lad os se her. Er det nok? Ja, yes. Er over. Okay. Kom der, jeg er over ved portalen. Fedt. Og der må være en skjult kiste nede i lavaen eller sådan noget. Nej, det tror jeg ikke, der er fest. Der er en kiste om i gravel eller et eller andet. Er der jo nogen kiste her? Det ser det overhovedet ikke ud til. Men det ser overhovedet ikke sådan noget. Så er det jo ikke vejen, fest. Så er det jo ikke vejen ud. Men der er... Der mangler et stykke obsidian. Her til en og en herovre. Så mangler to stykker obsidian. Ja. Og der er... Okay, der er lidt ekstra obsidian rundt om den også. Jeg skal da bare have en diamanthakke så. Ja, det skal du vel. Men du har jo brugt alt de tre. Jamen, jeg har stadig lidt af træ. Vi laver en hakke, for jeg skal ud herfra, Jacob. Jeg gider simpelthen ikke være her. Ja, det forstår jeg. Jeg er begyndt at blive sulten og alt muligt. Ja,
Jamen, det forstår dig helt sikkert. Ja, hvad så? Vent, der skelet! Jakob! Ej, jeg gider ikke dele den her ø med skelet. Udover dig. Udover dig. Så. Okay. Den gør bare ingenting ved dig. Ja, den har ingen pil. Hvad sker der? Sådan. Stop, stop. Skader den. Okay. Jeg skal lære det. Okay, det klarer du meget nemt. Jeg bare med hånden. Har du set de her store guns på sig her? Ja, det kan jeg godt se. Åh ja. Simpelthen så stærk, ja. Ja, ja, men jeg har en masse andet forberedt til dig. Fisk bare roligt. En skelet. Det er ingenting i forhold til, hvad du skal kæmpe imod. Det er helt sikkert. Ja, Jakob, altså sådan, jeg tog noget damage for det der skelet, og jeg har ikke noget mad, så jeg kan ikke regen. Okay. Hvis jeg spørger dig meget pænt, må jeg så få en lille smule mad? Okay, fordi du tog det der skelet ud, så kan vi godt sige, at du får lidt mad. 8 stykker brød. Det er hvad du får. Så lidt godt. Har du fået, men ikke særlig meget. Og hvad er du i gang med her? Skal du ned og mine nu, eller hvad? Ja. Jamen, jeg tror, der er en stor mine her lidt længere nede. Tror du virkelig det? Måske lige have lidt sten og sådan noget. Skal se, hvor langt kan jeg mine ned. Okay, der er kul her, Det er smart, det der fest. Udnytter du lige, at du kan se igennem, eller ude i siden af. Fordi jeg ved, der er jern om på den anden side, nemlig. Ja, kun over på den anden side. Hvorfor siger du sådan? Fordi, jeg har jo set jern om på den anden side, Jacob. Nej, men der er jo slet ikke noget jern her. Jern om! Okay, jeg laver en hakke. Jeg laver en bedre hakke. Jeg skal have jerntools. Ja, god idé. Det er smart. Stenhakke. Du er godt i gang, fest. Jeg er mega godt i gang. Ja. Øj, sådan her kul også og alt muligt. Ja, der er masser og lidt jern og alt muligt. Ej, det er så lækkert. Ej, men jeg har jo slet ikke brug for dig. Du kan bare flyve væk. Det er så fornemt. Nu vil jeg lave en jernhakke, og så kan jeg bare mine obsidian. Men hvad så? Jernhakke, obsidian. Du skal jo, du kan jo ikke mine obsidian med en jernhakke. Det vil vi begge to godt. Der er jo slet ikke nogen diamanter heromme. Nej! Der er to. Hvad gør du? Nej. Hvad sker? Okay. Du fik begge der. Det var godt gået. Planlagt. Jeg gav en på siden, og den anden, der også en på hovedet. Okay. Du har styr på det, fest. Ligger det lige dernede et sted? Ja. Lige dernede. Langt væk fra dig nu. Der er mere jern heromme. Er du slet ikke nysgerrig i, hvad der gemmer sig i den her kistfest? Er du bare... Jakob, hvad er der i kisten? Kan du ikke fortælle? Jeg kan slet ikke finde det. Altså, du skal jo faktisk... Er der enderpearls? Det kunne være, men du skal faktisk klare en lille udfordring for at finde ud af det. Er du klar på det? Jeg har lavet svært, så kom bare du. Okay, kom bare du. Hvorfor er der så mange æg? Hvad er det? Det er en hær. Ja. De ligner sådan nogle ugabuga folk. Ej, du slog mig med knoglen. Kan du komme her? Nogle af dem har knogler, nogle har dart, og nogle har spyd. Så de er ret vilde. Skader de meget? Jeg fik poison. Det er overhovedet ikke godt. Nej, de kommer tæt på. Okay, der er stadigvæk 5 i live, fest. Okay, kan du få dem ud over? De er vilde. Nej. Kan du klare det? Han bruger sit skjold. At de er virkelig gode. Lige med knoglen. Jeg har to hjerter. Fest. De skyder med dartpile og det hele. Okay, spis. Du kan give mig et diamantsvær lige nu. Hvad er det, du har fået? Han droppede noget. Der er en mere tilbage. Du har fået en af deres masker. Simpelthen. Jeg har fået en maske på nu. Ja, det var. Booga. Sådan der. Kan du komme her, lille ven? Sådan der. Du fik dem alle sammen ud. Hvilket betyder, at du faktisk får lov til at se og få, hvad der er i den her kiste. Så vi tager lige en nøgle her. Lad os se her. Boom. Er du klar, fest? Ja, må jeg se? Værsgod. Så er der åben. Der er en masse lækre kriger. Jeg skal jo slet ikke bruge jern længere. Nej, det skal du jo egentlig ikke. Sådan, jeg har kun et stykke mad tilbage, så jeg håber ikke, det skal... Nej. Altså, vil du gerne have mere mad, eller hvad? Fest. Ja, det er fordi... Hvis jeg kommer til at være lidt tid nu, så har jeg brug for mere mad.
Jamen, så ville det jo kræve, at du lige tog lidt skeletter ud igen. Dem er du jo så god imod. Nej, jeg skal lige armor på. Sådan er jeg armor på. Sådan. Sådan. Ja. Bum. Oh, sådan bum. Der. Okay. Ja, og i venstre. Oh. Hey, du kommer bare der. Oh, ja. Og de brænder op. Ej, der var en, der faldt ud over. Nej, hvor en dårlig. Jeg står i huset, Jacob. Ej, det er for smart. Det er godt tænkt, det der fest. Oi. Oh. Den sidste der. Kan du få ham? Kan du få ham? Sådan der, bum! Oh, en ekstra bu. Ej, jeg havde vokset tre herovre. Ja, det vokser lige. Okay, så det var noget mad, du var ude efter, ikke sandt? Okay. Jeg vil gerne have noget, der er bedre end brød. Må jeg få det? Okay. Måske noget kage eller et eller andet? Ah, nej. Du kan få noget fisk. Sådan der. Ja. Men jeg kan ikke lide fisk. Men fisk, det er... Ej, mener du det? Ej, jeg kan godt lide fisk, det er fint nok. Nå, okay. Men nu hvor du har lidt hjernearmor, er du så klar til den næste boss? Ja? Du kommer bare med... Ja? Er du boss? Ja. Jeg tror, du skal sige mere mad. Er du klar til at møde noget af en dragfest? Ja. Den er vanvittig. Sådan der. Den besvimer. Oh, den besvimer. Jeg rammer i hovedet nemlig. Ja. Det er nemlig, jeg er pro-dragekæmper. Du fik den igen. Det var godt nok uheldigt. Ja, det var meget synd. Godt, du fik den ud, men du vil ikke være sådan, der er to mere fest. De er vanvittige. Og de kaster gift efter dig. De er vanvittige. Jeg bliver nødt til at spise gulvet. Den er lige ved siden af dig fest. Sådan der. Den ene er besvimet. Okay. Ja, jeg skyder en pil på den. Så. Nej, jeg missede. Den er vanvittig. De er virkelig sure motorfest. Jeg er så bange for at ryge ud over kanten. Det forstår jeg godt. Det forstår jeg virkelig godt. Den anden. Ja, du fik den. Ja, men der er en mere. Kom her. Kan du komme her? Sådan. Det er mig. Okay, han ramte også dig. Jeg er poison. Spis en masse mad. Kan du komme her? Den sidste. Kom her. Han er vanvittig. Han er rigtig sur på dig, fest. Jeg er så klar. Kom her, fester. Kom så. Kom her. Der er mig. Kom så, katdragen. Jeg prøver bare buen. Det er meget nemmere. Ej, den undviger alle de skud. Kan du få ham? Ej, pas på, du ikke falder ud over os. Så. Jeg ramte ham lige i hovedet. Nej. Du fik ham. Hvad fik du? Jeg fik en tand, tror jeg det. Eller fang. Hvad er fang overhovedet? Ja, det er en tand. Ja. Ja. Okay. Det ligner en dragetand. Prøv at se, Jacob. Ja. Kan jeg bytte den for noget? Nej, jeg ved ikke, hvad du skulle bruge, fest. Altså, du har rimelig gode ting. Du kan få... Du kan få... Hvad med noget kage? Yes! Okay, yeah. Og tre golden apples. Sådan der. Det var rigtig god byttehandel. Ja. Altså, jeg har et træsvær. Men det går jo nærmest heller ikke, at du har det for godt her. Altså, jeg kan ikke blive ved med at give dig ting. Så jeg kan jo bare gå over og fjerne portalen fuldstændig, og så kan du bare blive her for evigt. Det er ikke meget bedre, egentlig. Jeg laver lige en ovn, fordi jeg laver lige noget til Jacob. Det er ikke, fordi jeg kunne tænke mig at smelte noget jern. Nå, er der nogen diamanter eller andet sted her på øen? Hvad med herovre på den her side? Hvad med den sidste side herovre? Please! Ej, der er ingen diamanter heller. Desværre, fest. Er der ingen. Hey, du har lige set 12 minutter af den her video, men stadig ikke trykket subscribe. Skynd dig ned og tryk subscribe i dag, så du ikke misser endnu en gang. Hvorfor griner du? Ikke noget, fest. Jeg griner ikke. Ah, nej. Nej, der er ingen diamanter. Kom bag mig! Oh my god! Det er ikke så godt. Bare en smule, fest. Men har du rodet en egen pickaxe? Det har du jo ikke engang endnu, har du? Jeg har en stenhakke. Skal vi se, der er 1, 2, 3. En diamanthakke. Nej. Det er jo overhovedet ikke godt. Men Jacob, er du godt klar over, hvad jeg er ved at lave med min ovn lige nu? Nej, du er i gang med at varme jern. Hvad kan du bruge det til? Måske en jernhakke? Altså, det er bare et bud. Jamen, det ville jo være lidt dumt, fordi at nu har jeg det jo. Jacob? Ja? Hvad så, må jeg godt få mit jern tilbage? For jeg tror ikke, du skal bruge det.
Jamen, hvad kan vi finde på, Fist? Hvad kan vi finde på? Hvad med... hvad kan vi finde på til dig, Fist? Jeg kan mærke, at jeg lige skal gøre det lidt mere sikkert at være lige her, hvor hvad jeg... Hvad med den her? Ja. Hvad? En kødædende plante. Søde plante. Jeg har et blomst til dig. Værsgo. Et stykke fisk. Den er ikke glad for dig. Det er helt okay, sikkert. Så kom. Jeg har faktisk ingen anelse om... okay, du kan godt skade den. Det er helt sikkert. Okay. Okay, det var ret godt gået. Sådan der. Det var ret let at dræbe, men jeg havde så kun 3 hjerter tilbage. What? Okay, så den skader rimelig meget. Det er noteret. Ja, den skader virkelig meget. Hold da op. Jeg fik et lille frø. Så kan jeg måske plante min egen af dem. Nu har plantet lige her. Ja, du kan ikke se det, men jeg har lidt vokset op igen. Det var måske ikke helt smart. Det var ikke særlig smart. Jeg fik 4 iron. Sådan. 4 stykker jern. Så ved jeg godt, hvad der skal ske. Så skal jeg ned og mine diamanter. Altså, du tror rigtigt, du er på vej væk, Fest. Du tror rigtigt, du er på vej. Ja, det jeg tror du virkelig. Jeg mangler jo kun lige diamanter, så kan mine obsidian, og så er jeg på vej væk. Ja, det er jo det. Det er også guld. Jeg skal se, om der er flere diamanter. Prøv lige at vente. Er der måske diamanter hernede også? Det kunne være lidt fedt. Jeg tror faktisk ikke, der er flere. Men hvad skal du også bruge det til? Tre er lige præcis det, du har brug for. Det er selvfølgelig rigtigt. Der er emeralds. Dem kan du heller ikke bruge til særlig meget i hvert fald. Nej, det kan man i hvert fald ikke. Vi skal lige spise noget kage. Så, du har jo... Jeg spiste hele kagen. Er det en diamond pickaxe, du har nu? Inden du går mig over med din diamanthakke, har vi den sidste boss. Ja, er du klar her? Ja, kom bare, det klarer jeg da nemt. Okay. Klarer du ham der? Det tror jeg virkelig ikke, du gør. Ja. Jeg får en pil i hovedet, og en pil i hovedet, og en pil i foden, og... Det ramte mig! Hvad sker der for det? Ej, okay. Jeg har en anden taktik. Okay, har du en anden taktik? Ja. Jeg går bare lige forbi ham. Han vågnede først. Okay, jeg kan ikke gå forbi ham. Okay, han er efter dig. Hey, du. Ej, min bue virker ikke på ham, Jacob. Best, han har et svagt punkt. Og det er på ryggen. Pas på. Jeg kan ikke gå forbi. Han er alt for godt armor. Ja. Jacob. Kan du? Jeg kan godt se, hvad du prøver på. Nej. Okay, jeg så godt, hvad du prøvede på der, Fest. Okay, jeg prøver at smadre ham. Okay, jeg kan godt lide tanken. Okay, der. Han rammer dig. Okay, din væg redder dig. Han smadrede. Jeg smadrede det, han står på. Han smadrede. Kan du nå det? Vand. Ben. Nej! Okay. Han er over på din ø nu, Fest. Hvad vil du gøre? Det her, det kalder jeg for parkour. Jeg ved godt, hvad du vil nu. Han kan altså smart. Ikke blokke sig op til mig. Nej, jeg kan godt se, hvad du vil. Det er smart, det der, Fest. Det er rigtig smart. Er han på vej over til mig? Nej, han står meget køligt. Altså, han sover lige nu. Det er for smart, det der, Fest. Det er rigtig, rigtig smart. Jeg synes lige, det kunne være lidt sjovt lige at drille ham bare en lille smule. Nej. Jeg ved jo slet ikke, at jeg løbet om. Prøv at se. Han vågner. Nej. Han slår efter dig. Dårligt. Okay. Hvad ser jeg her? Jeg tror ikke, du skal lege med ham. Det vil jeg ikke ture i hvert fald. Betyder det virkelig, at jeg har tabt den der fest? Mekanik, kom nu, mester. Vågn op. Kom over. Kom så. Skub ham over. Placere det. Nå, nej, du mangler en flint. Du mangler en flint. Gravel. Der er gravel her. Hvad kan vi finde på? Hvad kan vi finde på? Skeletons, kom så. Skeletter. Nej. Kom så. Flere skeletter. Kom så. Kom nu, hold op ind. Kom bare. Nu kan de ikke engang komme over. Nej. Så er ud over med dem. Ned med dem. Hvordan klarede du den her? Festdamen har fanget Spy Shadys og jeg i kæmpe fængsel. Kan vi slippe ud? Skriv det ned i kommentarfeltet, og ellers så er vi fanget derinde for evigt.
Festem, jeg vil ud, jeg vil ud, jeg vil ud. Hey, kan I lige tige stille dernede? Nej, nu skal I simpelthen stoppe hernede. Jeg vil ud, kom nu. Spice, spice, spice. Det er rigtigt, du kom ind i går. Ja. Hvordan har du det? Jeg har opført mig godt allerede. Kom op på toilettet 3 gange. Ej, det kan... det kan faktisk godt lugte. Ved du, kunne du tænke dig at hjælpe mig, fordi at alle mine ansatte fanger, de er simpelthen ikke mødt ind på arbejde. Jeg ved ikke, hvor jeg der er et svær herinde. Det var ærgerligt, det var ærgerligt. Der er et svær, der er et svær. Oh my god. Der var sådan pickaxe og alt muligt lækker herinde. Nej, hvor lækkert. What the... Spy, du får den her. Du skal lige have den her pind med. Nu er du praktikant, okay? Seriøst? Nu skal jeg gøre et eller andet mod Spy. Ja, du praktikant. Kom med mig. Han går op og ned og fest. Vi skal ud til de andre fanger. Ej, hvor sjovt. Hey, kan vi lige få noget ro her? Så synes jeg lige, slap af. Så. Hvor er min praktikant henne? Der var et svær. Kom. Er det sådan, at man gør det? Chase. Kan du få lov til at gå ud? Kan du gå tilbage? Stop. Hvad sker der? Spy, kom her. Slå ham. Kom tilbage. Du skal være en god vagt. Slå jer lige en gang til. Nej. Okay, ja. Så får ind i cellen. Ind i cellen. Hvilken cell? Den cell herovre, eller hvad? Hvilken cell? Ja, bare en eller anden cell. Nej, okay, ikke derop! Nej, kom tilbage. Shady, så der er faktisk. Kan du se mig? Kan du se, hvad jeg har i hånden? Drenge, I mangler en fange. Eller, jeg skal bare ned. Så, ned i din celle. Og ind med dig, så. Ja, så. Nu er der orden. Okay. Hvad er jeg sulten? Er du sulten? Ej, det er godt nok ked af at høre. Hvad med dig, Jacob? Hvordan har du det? Hvad? Hvad sker der for, at vi har sådan... Altså, en levende Mac med cube herinde i et fængsel. Jeg tror det var et normalt fængsel. Hvad sker der, mand? Ja, så er vi bare sådan en Mr. Spike-lænder. Det er totalt crazy. Du skal det nej. Du kan ikke. Hvorfor har du åbnet for en fange? Hvad sker der? Spike. Du skal heller ikke slå så hårdt. Nu giver du mig lige meget den her pind tilbage. Nu. Ej, det er min yndlingspind, helt ærligt. Jo, tilbage med pinden. Jeg sagde til... Ja, okay, det var godt, det var godt. Så, hej. Hey, Jakob. Plads. Okay. Nej, stop. Jakob, hvad laver du? Ingenting. Ja. Nej, jeg laver ikke noget. Spy, du er altså ikke længere en praktikant. Det ophæver nu. Du kunne slet ikke styre dig. Du er voldsom. Nej. Prøv at høre, det var første dag af alt muligt. Giv mig lige en chance med jer, helt ærligt. Jamen, det vil jeg lige overveje. Men, jeg skal lige samle alle sammen. Så Jakob, du skal blive stående lige der. Så, Spy, hvor blev du af? Står okay, du skal stå ved siden af. Vi skal tage noget mad. Vi skal have madpakke. Eller, madpakke. Ja, vi mangler en. Shadis, hvor er du henne? Jeg kigger lige herover. Shadis, hvor blev Shadis af? Jeg tror han er smuttet. Er nogen af jer der set Shadis? Han må være smuttet. Jeg hører noget. Hvad er det? Pistons. Det er godt der. Er der pistons? Så hvor? I to. Jeg tror I han er gået i forvejen for at hente mad. Han er nok gået i bad. Han er gået i bad, det tror jeg. Kom. Er han gået i bad? Okay, kom. Så går vi altså lige og kigger ved toiletterne. Kom med mig. Skal vi... Det er ind på række, ind på række. I skal gå på række bag mig. I kan holde i hånden. Jeg er sygt gerne holde i hånden. Ja, I må godt holde hånden. Spy, du tager bare de tre første bade, så kan Jacob gå helt over til venstre. Lækkert. Ja, jeg står lige med ryggen til. Ja, fedt. Jeg går altså lige ind og kigger, om han ikke er her et sted her. Det er godt nok mærkeligt, jeg ikke kan finde ham. Oj, nå. Shadis, hvor er du henne? Okay, snig. I alverden! Hvor er festen? Hvor er du værd? Jeg kommer nu. Hey, drenge! Nej, er det her? Hold igen. Jeg prøvede også at stoppe dem. De gad ikke. Jeg sagde det til dem. Jeg så en her. Jamen, jeg tager bare lige noget mad. Fest, jeg var blevet så sulten. Ja, også mig. Du kunne ikke finde mad. Du kom ikke at hente mig nogensinde. Men jeg stod fast inde i den der cell. Jeg må selv finde vejen ud. En anden gang, der går du altså ikke uden min tilladelse. Jeg har aldrig gået uden din tilladelse. Du efterlod mig i en celle, der var lukket. Nå, ja, okay, det kan jeg faktisk godt se. Nå, I skal bare tage alt det, I kan spise. Hvordan kom du ud? Jeg sagde, at jeg fandt en nøgle. Så. Men det skulle da også dumt at lægge en nøgle inde hos fangerne. Hvad sker der? Nej, jeg tror, jeg efterlod nøglen i døren. Har du stadig en nøgle? Jeg tror, nøglen er i døren over i... Fængselscellerne. Ja, du må lige hurtigt. Okay. Jeg tænker også lige den... Lad os se, er der mere mad tilbage? Ja, der er mere mad. Vi bliver her. Noget mere mad, okay? I skal spise. Der er lang tid. Jeg har en times frokostpause nu. Jeg skal måske lige forbi en dør og kigge. Ja. Yes. I skal bare... Det er jo helt sikkert. Her, der er mere mad. Jeg går lige tilbage og ser. Jeg kigger på den der dør der. Det er lidt mærkeligt, den der dør der. Altså, at den bare kunne... Det er en smart ting, det der. Okay. Hvordan slipper vi væk? Jeg ved det ikke.
Ja, jeg har ingen anelse. Oh, jeg kan løbe op her. Vi har omkring et minut efter, inden vi kunne ud af. Okay. Jeg hørte et eller andet lyn. Oh. Men jeg tror ikke, vi kan komme op. Der. Er der noget? Kom nu, jeg har den. Chattis, går du hen? Jo, oh, ja. Sådan der. Kom nu. Okay, kom så. Kom så. Hop højere. Hør ikke spise den på de rødder. Kom nu. Åh, nej. Hvad siger vi, til spejl? Hvad siger vi til flæsk, hvis jeg først kommer herovre? Det ved jeg ikke. Okay, han er der. Han er der et eller andet sted. Vi skimmer os. Der er også en sti der, altså. Kan vi gemme os ind? Er han? Oh, nej, han er ikke på vej, er han? Tror jeg, han kommer her? Jeg ved det. Okay. Gemme os herop. Gemme os her. Altså, her kan vi selvfølgelig også bare skubbe hende ned. Spej, prøv at hoppe. Han er så forvirret. Kom nu. Nej. Ej, det virker ikke rigtigt. Nej. Jo. Han er så bange på flugt. Hvor er de henne? Kom. Åh, hvad? Skub hinanden, Hvordan skal vi komme? Jeg kan høre dem. Ja, det er godt. Nej, og skub bare ud, Okay. Bare stille lidt derovre. Okay. Nej, han er lige her. Hey! Hvad laver I? Hvad har I gang i? Nej! Der skal løbes nu. Hvad laver I? Sådan der, det er godt det der. Nej. Åh, man. Hvordan du bliver nødt til i det problem? Hvor er du henne, Shady? Jeg går. Kan I så komme ned? Han når os aldrig. Kan I så komme ned? Jeg er ikke nogen steder. Jeg er så forvirret. Hvordan? Jeg har aspireret. Du gør I, som jeg siger, eller så skyder jeg. Line dans. Held og lykke med. Jeg prøver bare at træne. Hey, Shady, kan du komme ned? Held og lykke. Kan du komme ned, mand? Nej. Spy. Hvad? Så, Spy, du kommer ned her. Ned her. Der ligger mad til dig. Det vil jeg rigtig gerne have. Skal jeg gå ned? Ja, der er faktisk... Ja, kom ned. Tag det. Men jeg har bøf. Far, jeg vil ikke gerne befale dig at gå ned derfra. Det vil være rigtig dumt, tror jeg. Shadis, kan du så komme ind igen? I jeg kan ikke komme ind, fængslet. Hvis det er fuldstændig umuligt at komme ind igen, tror jeg. Ej, det er sådan et eller andet. Jeg kan slet ikke ramme dig. Okay, jeg bliver nødt til, at der er en bøf der. Jeg ved ikke, hvordan man lige kommer ind. Ah! Nej. Så stopper vi lige. Hey, Jakob. Hvor er du på vej hen? Jakob? Spy? Jamen, jeg kom til at høre, det var sygt dumt. Der var en bøf. Jeg skal lige styr på folk. Ej. Hey. Skal jeg hoppe ud? Hvad laver I to? Hvad er det her? Yes, jeg hopper lige ned her, ikke? Fest, så. Han er hoppet! Vi ses! Nej! Fest, han er hoppet! Jeg vil have også. Nej, det er løgn! Stop. Okay. Vent, gud, der kom ned. Jeg kan lukke ud. Hvorfor må jeg ikke have det sjovt? Du skal, okay. Vil du gerne være praktikant igen? Ja, herre gerne være praktikant. Kan jeg få den der pind? Herre gerne. Det er min yndlingspind. Okay, du skal hjælpe mig nu med at finde de to andre. Meget gerne. Og jeg ved ikke, hvor henne. Ja, så bliver du praktikant først. Igen, hvis du kan finde den. Nå. Er du sikker? Kan du godt gøre det uden pinden? Det bliver så svært. Altså... Kan jeg ikke... Okay. Nå, ja, okay. Det kan jeg selvfølgelig godt se. Okay, nå. Sådan, du får pinden igen. Men tak. Så skal du også hjælpe mig med okay, at finde jeg finder den. Med det samme. Hvor er du henne, Shady? Til tjeneste. Ja. Jeg kan høre Jakob et eller andet sted her. Hallo, er der nogen? Wow. Oj. What? Hvad var det? Kan du høre mig? Hvad var det der? Er du nede i kloakken, eller hvad sker der? Hvad sker der, mand? Hvad? Der var for meget ekko, det der. Kantinen. Der er en dør, jeg kan åbne for dig. Okay. Det kan nok ikke derinde. Men jeg er praktikant, jeg må gerne være herinde. Løb. Ja, du må faktisk godt være herinde. Men det der, det er kun mig, der kan bruge den. Ja. Men det, vent. Jeg lige. Ja, når du bliver fuld ansat, så får du også lov til at bruge alle de seje knapper. Ja. Og hvad? Okay, jeg skal se her. Der aner altså bare ikke. Jeg tror, de er ovenpå. De er lige her, Hvordan er de det? Fast, de er lige her! Kan du se dem? De kan se, de der. Hvor? Ja. Her. Nå! Ja, jeg kan se, jeg Shady sidder der, Shady. Han er lige herude. Hvordan kommer du ud? Vi ses. Jeg tror lige, jeg smutter her. Der er en dør her. Du har ikke nøgler, vel? Eventuelt. Nej, jeg har simpelthen ikke nøgler. Hvis du havde nøgle. Det har du ikke. Du har glemt nøgle. Nej. Jamen, det er også har du ikke nøgle? Okay, så kan jeg godt løbe tilbage igen. Altså, det er fint nok. Ej, jeg kommer med nøgle nu, Spy. Det er sygt dårligt tidspunkt at glemme nøglebundet. Undskyld. Nej, du efterlader mig. Det er fair nok. Ja, undskyld, jeg skal skynde mig. Jeg skal finde vej ud. Spy! Ja. Kom herover. Hvor er vi henne? Men hvad? Hvor er vi? Spy.
Ja, ja. Spice, spice, kom, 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 kom. Kom, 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 hurtigt, hurtigt. Her over til døren, over til døren, over til døren. Oh, der er åbent om. Okay, det er perfekt. Prøv at se, hvad jeg har fået fra. Hvor er vi henne? Den dør der. Jeg har fået den her pind fra. Nej, vent. Gem her, gem her, gem her, gem her. Du er ikke en del af ham. Du er ikke på hans side, vel? Hvad? Nej. Jeg er ikke på hans side. Ej, hvad laver I derude? Hej, fedt. Hvad laver I? Hvad laver du derinde? Hvad? Er du i fængsel? Er I ude for noget luft, eller hvad? Jeg sagde det også til dem, Fest. Jeg sagde, de skulle gå ind med det samme. De lyttede. Ja, Spy, hvordan? Spy, fortæl mig, hvordan jeg kommer derud nu. Det ved jeg simpelthen ikke. Det er, de lukkede, de gjorde, de lukkede bare ud gennem kloakken derovre. Han kan faktisk ingenting. Ja. Ej, Spy, kunne du tænke dig at overtage fængslet, når jeg engang bliver gammel? Ja. Så du ejer det hele? Jeg mener, nej, det kunne jeg ikke. Nej. Nej! Nej, du tjener mange penge. Nej, Fest, hvem har lyst til at være i fængsel? Hvorfor skulle man give dig fængsel? Rigtig mange penge. Du skal bare sige, hvor det henter er, så skal jeg nok sørge for, at det bliver dit fængsel. Spy Plan Prison. Nå, det var måske... Det var måske... Herovre, der var en knap. Jeg stod der ikke. Øj, han slog os. Nej. Okay, hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Nej, han er lige bag os. Løb. Han er lige bag os. God idé. Jeg vidste, vi ikke kunne stole på Spy. Hey, nej. Han er sådan en regelrytter. Åh, nej. Hvor er vi hen? Hvor er han? Hvor skal vi hen? Jeg prøver at pakke op i træerne. Hvor blev de af? Dej! Åh, de her, de her, de her. Nej. Okay. Ja. Jeg giver op. Okay. Ja, Spy. Shady, han løb den der vej. Nej, jeg kan godt se Shady's her. Shady, kan du komme ned? Jeg kommer ned. Ja, okay, I skal ud foran mig her. Hop ned til mig her. Sammen med mig, du kommer op. Jeg kommer ned til dig. Jeg skal bare lige lege, at jeg er der. Shadys, stop så. Du kommer tilbage. Jeg dræber dig. Jeg skyder dig også. Okay, vi skal finde ud af det. Nu løber. Nu løber de jo. Okay, hvor kan vi? Perfekt. Hvad vil vi tage hen? Ja, det er faktisk genialt. Okay, vi løber en motorvej. Han afleder. Nu løber vi. Det er genialt. Shady, han ender med at ryge ind i spjældet igen, og så er det bare os, der er fri. Ja, det er perfekt. Så godt. Jeg skal finde vejen tilbage til fængslet. Nej, stop. Stå stille, ellers så skyder jeg dig. Ja, jeg står stille. Yes. Det er et trussel, der. Yes, jeg står muset stille. Nu kommer du med mig. Nej, du sagde, jeg skulle stå stille. Jeg kan ikke bevæge mig, hvis jeg skal stå stille. Det... Nå, så bliver jeg nødt til at slå dig. Nej. Okay, jeg skal nok gå. Ja, så skal bare løbe lige ud nu. Fest, jeg har på fornemmelsen, de ikke er derovre mere. Nej, se, de er der ikke. Selvfølgelig er det det. Nej, jeg tror... Jeg har lige sagt, de skulle blive stående. Jamen, jeg tror, de er gået. Er de gået? Ja, det tror jeg. Var de ikke her? Jo, men okay, kom med tilbage til fængslet. De er her ikke. Kom med tilbage til fængslet. Hvor er fængslet henne? Nej, men så vi skal løbe den her vej. Den her vej, hvor jeg skyder nu. Den her vej? What? Ej, au. Okay, nu skyder jeg dig godt lidt langt. Det må du ikke gøre igen. Jeg har meget lidt liv lige nu. Har du ringet efter Porsche'en? Det tror jeg lige, jeg gør nu. Jeg ringer lige over igennem min bøf her. Og du har smuttet ind i telefonen ind igennem bøffen, det er smart. Alle midler i brug her. Og jeg ser noget derud. Nej! Hold men du op. Hvad? Shadys har skrevet til mig, at vi må hjælpe ham, fordi han er røget i en celle igen. Men vi står jo her med vi en... Igen. Jeg vidste ikke, Porsche lavede skibe, men... Nej. Det er i hvert fald fedt. Så lige nu der står vi imellem frihed... Eller redde en ven. Eller redde Shady. Åh, nej. Åh, det er svært. Det er altså, virkelig svært. Altså, han er en flink gut og alt det der, ikke? Men det er også et flot skib. Ja, det er jo det. Han står og holder vagt og kan trykke på den der knap, så går den anden ind og henter ham. Genial, ja. Det gør vi. Okay. Vi går ind og finder mad sammen. Ej, er der ikke noget andet mad? Der er noget, det ikke er noget der. Lækkert. Der er brød og kød. Jeg mangler stadig at finde de andre. Ej. Jamen, jeg håber, min praktikant Spy, at han hjælper med at... Hvad praktikant? Hvad? Her, der er en stil. Jeg åbner op for dig. Og så, så sniger du dig ind. Okay, godt, er du godt, klar? Godt. Er du klar her? Jeg er klar. Sådan der. Løb. Jeg løber. Jeg muser stille. Shady. Ja. Shady. Kom efter mig. Jeg ved, hvor vi skal komme ud hen. Der er en knap. What? Wow. Okay. Prøv at løbe ud. Jeg trykker på den. Okay. Jeg løber ud. Ej, hvor sejt! Du skal vente på mig. Yeah. Nej, Shady, stop så. Du skal ikke væk. Nej, det er ikke en udgang. Det er ikke en udgangfest. Det her, det er bare ned til træningscenteret. Det er bare en anden vej. Shady, kom. Hej, Spy. Hej, praktikant. Nej. Har du fundet Jakob? Jeg tror ikke, Jakob er her. Jakob er vist blevet væk, tror jeg. Jeg tror, Jakob er blevet væk. Shady, hvis du lige hurtigt... Hvad? Hvis du lige kommer den her vej.
Okay, nu. Oh, okay. Nej. Det er løgn. Nej. Nej, nu er det væk. Nu er det væk. Okay, hvilken vej skal vi? Jeg tror, vi skal rundt om pengene. Ja. Vi fandt ud af det. Okay, godt. Okay, den anden vej. Det går det der. Oh my god. Første dag, der er ikke den, der kom. Han skød mig med en bue ud over bjerget, så jeg faldt ned og døde. What? Okay, det er det kommer til at han ikke at leve på. Vi burde dræbe ham. Nej. Ja, det burde vi faktisk, okay, men vi har ikke rigtig nogen våben. Jeg har den her stik. Jo, vi har en pin. Ja, det er rigtigt. Og vi kan skubbe ham ud fra et bjerg. Mm. Det kan vi også gøre. Vi kan også sælge den her pin. Han er lige der, drenge. Han er lige bag. What? Han er lige der. Han er lige bag. Nej. Kan I så komme tilbage? Nej. Ned til Porsche. Vi fandt en Porsche-båd. Ja, Porsche-båd. Nej, jeg går efter Shane. Åh nej, ikke ham igen. Ved du hvad, nu har vi prøvet, ikke? Hvis han dør nu, så er det bare... Hvis jeg står her, så ser han mig. Shadys, kan du komme tilbage? Shadys! Hvor er han henne? Hallo? Okay, jeg må finde de andre. Oh my god. Det der, det var nok det mest tætte, jeg nogensinde har prøvet. What? Okay, hvad gør vi? Altså, kan jeg komme ned i... Jeg kommer ned i vandet. Jeg hopper ned i vandet. Det er det, vi gør. Vi svømmer. Bum. Okay, vi hopper. Please, at man kan lande. Yes, det kan man. Yes! Nej, vi skal svømme. Hey, kan I så komme tilbage? Nej. Kan I så komme tilbage? Nej, vi har fundet vores udgang. Du skal ikke stoppe det. I er på vej væk fra fængslet. Det er løgn. Vi har Benny klar med båden. Hvad har du gjort med Shadys? Hvad har du gjort ved ham? Det hele er forberedt. Er Shadys ikke med jer? Jo, han er med os. Jo, han er her. Han er hoppet ned. Er der stadig en i fængslet? Åh, nej. Nu. Han er bare stum. Shady er blevet stum. Han har det ikke så godt. Han har fået lidt dårligt. Ej, jeg ved ikke. Har han set mig? Lad os bare. Ej, hvorfor er han på vej ned? Nej, han skal ikke komme ned. Åh, nej. Længere ned. Ja, du går forkert vej. Okay. Hvad er det lige, I tror, I har gang i? Ingenting. Vi kommer at brække benene i hvert fald. Vi pranker dem. Fest hjælp jer i fængsel. Jeg kan ikke komme op igen her. Hvordan skal du hjælpe Fest? Hvis han er i fængsel, så har du det bare fint. Okay. Hvordan kommer vi videre herfra? Hvor er Fest? Vi skal lave hoppet. Okay. Er det hoppet? Jeg har pind. Jeg kan skubbe dig. Okay, er du klar? Okay, ja. Skub. Slå. Ja. Men hvordan kommer jeg ud? Kom så. Ja. Han er lige der. Kom, Shady, jeg har pind. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan komme ind. Nej, jeg har pind her. Jeg kan skubbe dig over. Det er et virkelig svært hop. Shadys, du bliver lige der, hvor du er. Jeg kan ikke komme ind. Hvad skal jeg gøre? Du skal derhen. Jeg bliver nødt til at tage hoppet, Shady. Så bliver du nødt til at blive efterladt her. Jeg tager hoppet. Der er langt ned. Der, lige der, hvor jeg peger. Shadys. Nej, jeg sidder fast. Jeg kan ikke. Der, lige der. Shadys, hvor er du henne? Der er sådan en ting der. Jeg skal fange Shadys nu. Ja, du kan bruge den der. Så, nu fanger dig. Oh my god. Vi skal bare ned. Vi skal ned endnu. Nedad. Og derned. Og herned. Og derned. Og... Snak lige om det. Jeg kommer til at trykke på den. Det er løgn. Hvor er Shadys? Nej! Det er faktisk godt. Nej. Jeg faldt ned. Nej, de er lige ved siden af hinanden. Chok. Hvad sker der? Chok. Du har den. Vi starter båden. Kom, vi starter båden. Nej, I kan ikke starte. I kan ikke starte båden ud af mig. Ej. Hvad laver han? Vent. Yes! Jeg hører, yes!